Morgen. Velkommen til. Det er dejligt at se rigtige mennesker i rigtige fysiske omgivelser, man bliver så glad. Nu kan man rent faktisk se jeres smil, når man siger noget, og humoren er kommet tilbage, og det er så dejligt. Og til jer, der sidder virtuelt, vi kan mærke jer. Vi kan mærke jer. I må endelig klappe og være begejstrede derhjemme i stuerne. Jeg er helt sikker på, at det nok skal ramme os her i den flotte, smukke sal. Først vil jeg lige sige mange tak til De Konservative, Katarina Ammitzbøll, for at lægge rammerne til den her fantastiske konference i dag i de her smukke historiske lokaler, og ikke mindst til Nordic AI, der har været med til at arrangere eventen. Det har vi glædet os rigtig, rigtig meget til. Vi skal snakke om nogle spændende emner, fordi det er jo ikke blevet mindre relevant at tale om kunstig intelligens. Det, der er formålet med vores konference i dag, det er måske ikke at tale så meget om de her store skrækscenarier ude i fremtiden, det er i hvert fald ikke min agenda. Det kan godt være, der er nogen, der kommer til at sige noget om det, men det handler mere om, hvordan kommer vi i gang? Hvordan sikrer vi, at vi har et sprog og et formål og nogle værdier, der gør, at vi fokuserer på det, det kan løse? Selvfølgelig skal vi også håndtere det, der er farligt og de store risici, men hvis vi kun taler om frygt, og hvis ikke vi lærer undervejs, så risikerer vi, at vi ikke kommer i gang. Vi har fået en masse gode talere til at være med i dag, som kan give os nogle indsigter i, hvad er det så, der skal til? Så vi ikke kun taler om hypoteser og buzzwords, men at vi kommer ned og taler fremdrift og udvikling, og hvordan vi kommer fremad. Så vi kommer til at have meget fokus på, hvordan vi kan gå fra ikke kun at tale om kunstig intelligens, men også måske bare tale om data. Forskerne derude bliver altid lidt, kan I ikke bare kalde det maskinlæring, for det lyder så farligt og voldsomt. Og mange gange så er det i virkeligheden bare big data, eller som sagt algoritmer, som vi har været vant til i mange år. Det er ikke altid kunstig intelligens. Så i stedet for at tale om det der fyrtårn, der kan virke skræmmende, robotterne kommer, og de tager vores jobs, så lad os tale om data. Lad os tale om, hvad data kan bruges til. Nogle gange er det de fedeste algoritmer, nogle gange er det kunstig intelligens, og andre gange, så skal vi bare se, hvad vi har, før vi overhovedet kan komme i gang. Så vi har brug for at accelerere den her udvikling, og vi har brug for at tale om det i et sprog, der ikke skaber frygt og ikke skaber afstand,
men skaber en kobling til, hvad er det, vi rent faktisk kan opnå, hvis vi skal skabe fremtidens velfærdssystem, fremtidens samfund, hvor der bliver langt flere ældre, mange flere, der skal tage sig af, men færre til at gøre det. Der kan vi ikke opretholde den nuværende form. Vi er nødt til at tænke anderledes. Og der spiller teknologi og data og kunstig intelligens også en rolle. Det gælder også for vores erhvervsliv. Danmark er jo pioner, når det kommer til offentlig digitalisering. En førerposition, vi har haft i lang tid, fordi vi har haft et mod i at investere, og et mod til at tænke på tværs af vores værdikæder og systemer, så vi kunne være smarte og tænke på borgeren først, og ikke systemerne først. Og den førerposition skal vi gerne beholde, og det kræver, at vi bliver ved med at have det mod at have investeringerne og tænke i problemer og ikke kun i idéer eller teknologi. Så hvad er det, vi gerne vil løse? Og det er nogle af de ting, vi kommer til at tale om i dag. Hvad er det for et mindset, vi skal have? For hvis vi kun fokuserer på teknologien, og hvis vi kun fokuserer på gamle arbejdsgange, så misser vi hele pointen. Og det ved jeg, at der er rigtig mange i salen af eksperterne, der arbejder med det, der også kan bekræfte, at det er et helt nyt mindset. Vi skal fokusere på, hvad det er, vi skal løse, og så se, hvordan teknologi kan spille en rolle. Men mange gange så er det ikke teknologien, og ofte er det ikke teknologien, der står i vejen. Det er mange gange mennesker. Det er rigtig mange gange de systemiske barrierer. Så hvordan kommer vi også ind på det? Hvordan retænker vi vores bureaukrati, vores organisationer, vores måde at måle på, vores måde at tænke typisk i vertikaler? Hvordan får vi tænkt horisontalt i værdikæder, i problemer, så vi kan udnytte teknologien, hvor den er bedst, med mennesket i centrum? Det var noget af det, vi kommer til at tale om i dag. Vi har et spændende program foran os, hvor vi blandt andet skal høre fra Henrik Fabri fra BotXO, og Stine Mølgaard Sørensen, som er CEO for Radiobotics, og nu hun kommer på scenen, så må jeg godt give hende en ekstra hånd, fordi hun vandt nemlig en sindssygt sej pris i går, det kan hun fortælle lidt mere om, når hun kommer op, men lidt mere gas, også hjemme i stuerne til Radiobotics. Og så skal vi høre fra Katrine Vending, der er direktør i Erhvervsstyrelsen, omkring, hvad sker der med fagligheden, når AI kommer? Det glæder vi os også rigtig, rigtig meget til. Så kommer vi til en paneldebat, hvor vi skal tale om ambitionerne for kunstig intelligens. Den får jeg også lov til at moderere, og der må I meget gerne stille spørgsmål undervejs, så det ikke bliver en enetale fra os, men I må meget gerne række hånden op, så vi kan få jeres spørgsmål inkorporeret. Så får I lov til at networke lidt, det trænger vi til, og hjemme i stuerne, der kan I jo måske bare lige gå på Twitter og se, om der er nogen, der skriver her fra salen, så kan vi kommunikere lidt, eller LinkedIn, eller hvor I hyppigst befinder jer. Og så skal vi ind og se på, om EU kan slå Kina og USA i AI-kapløbet med Cecilia Bonefeldt Dahl. Og til sidst, så skal vi ud og kigge på digitale følelser med Cecilie Falkenstrøm, og så runder Bent Dallager fra KPMG af med lidt omkring hans virke, og hvordan vi kan anvende AI i erhvervslivet. Så I kan godt se, at vi får en sprudende dag, og jeg er så glad for, at I sidder med korrekt afstand og smiler og hygger jer, selvom der er lidt afstand imellem jer. Spørg endelig, vær endelig med og hjemme virtuelt. Tusind tak, fordi I kom på ved at give ordet til Katrine. Mange tak. I kan godt høre mig, tror jeg. Ja. Jeg har jo, i stedet for, der stod oprindeligt Mona Juul på programmet, tror jeg, tidligere. Mona, hun er jo vores erhvervsordfører og digitalordfører. Og jeg er ordfører for forskning og uddannelse, og også for EU og udvikling. Og det digitale går på tværs, og det er også derfor, jeg arbejder meget tæt sammen med Mona. Vi kan tale de digitale løsninger, men vi skal jo også have menneskerne, vi skal også have uddannelsessystemerne, der skal følge med. Der er jo mange virksomheder, som må sige nej tak til ordre, fordi vi simpelthen ikke har de mennesker, de kloge, smarte hænder og hjerner til at udføre dem. Jeg er rigtig glad for denne her konference, om at se på, hvor er det, vi skal hen af i fremtiden omkring digital og af, altså kunstig intelligens i Danmark. Vi er jo ellers lige blevet her i juli måned kåret som en af de mest digitale, hvis ikke det allermest digitale, på den offentlige sektor. Så man kan ligesom sige, hvorfor er det så nødvendigt at mødes her i dag? Altså det går jo godt, gør det ikke det? Men det, som vi skal jo ikke hvile på laurbærrene over, altså det er jo at sige, men de kommer jo ikke af sig selv. Det har været mange års arbejde og indsats på, at vi er, hvor vi er. Men det er også noget, der går så stærkt, så vi skal virkelig passe på, at vi ikke falder bagud.
det er også, at vi tænker det digitale ind på tværs, og det kan jeg i hvert fald se her i Folketinget, det er vi ikke særlig gode til, og som du også påpegede. Altså, det er jo ikke kun i erhvervslivet, men det er også her, at vi får det stå og få tænkt, at det er jo hele vejen mellem de forskellige udvalg. Det er jo både erhverv, det er IT-digitalt, og det er i uddannelse, men det er også i den grønne omstilling. Det er også i energi og forsyning og landbrug og fødevare. Og vi når ikke i mål med den grønne omstilling, hvis vi også får styrket digitalisering. Og allerede sidste år havde vi virkelig en slåskamp, da vi forhandlede om forskningsreserven, hvor det digitale bare blev skåret. Og det var mod, at vi fik noget andet ind på den grønne. Og de her ting hænger jo virkelig sammen. Det hænger jo også sammen med, i forhold til, hvis vi skal løfte vores fremtidens velfærdsudfordringer, der er vi nødt til at tænke det digitale ind i at forløse de velfærdsopgaver i højere grad også ude i kommunerne. Og det er ikke en nem opgave at omstille sig så digitalt kommunalt inden for ældreplejen. Jeg har lige haft en hat ind til for nylig som medlem af en kommunalbestyrelse. Og der kan jeg se, hvor vanskeligt det egentlig er, og hvor meget der bliver eksperimenteret med velfærdsteknologi. En anden udfordring, vi også står overfor, det er simpelthen at kunne udnytte potentialet bedre, og også få styrket den underskov, der er af startups. Det har vi netop set også bare her under coronakrisen, hvor nogle dygtige mindre virksomheder og startups nærmest smed alt, hvad de havde i hænderne, og kom frem med en app, der var klar der i marts, men der blev takket nej tak. Vi går med den store. Og sådan er der gang på gang eksempler på, at vi simpelthen ikke får gået ud lidt mere aktivt på den offentlige, på den statslige side, og gå ud og stimulere, hvordan vi at bruge innovative løsninger, der sidder i mindre virksomheder. Her skal vi være meget bedre, og som Natasha også påpegede, der er jo altså også nogle systemiske udfordringer her omkring hele startup-miljøet, som vi også selvfølgelig skal være bedre til at se på. Og så ser jeg selvfølgelig med min EU-hat på også, at vi skal have en vinkel ind på EU, som der står her, fordi der bliver jo satset meget høj grad på det digitale. Nu har vi været med til at vedtage en giga-hjælpepakke på 750 milliarder euro. Det er simpelthen historisk jo. Og det er jo på grøn omstilling, og det styrker også det digitale, og så også, hvad der hedder, samhørighed. Det er meget diffust. Men det betyder, hvordan løfter vi den opgave? Hvordan gør vi EU digitalt? Det er ikke nemt, hvis man tænker sådan ud i flere lande, hvor du endnu i dag, hvis du skal lave bare en ansøgning til en vuggestue, skal du udfylde 19 sider. Det var i Tyskland, hvor jeg var her tidligere på ugen, sagde det. 19 sider. Der er lang vej mange steder nu for at løfte hele det digitale. Men her kan vi jo gå ind aktivt og være en kæmpe spiller og vise Danmark, hvad vi kan. Så der er jo kæmpe potentiale for os også i at komme ud med de løsninger. Og sidst men ikke mindst, hvis vi ser den større verden, så havde vi i onsdags var det, en stor dag herinde, hvis I kender FN's verdensmål. Og der sagde vi, at vi havde en stor konference omkring, der er 10 år til at handle, til at nå i mål med verdensmålene. Kronprinsessen holdt en fin tale, og vi havde store tænkere fra USA, Jeffrey Sachs, som var med til at lave dem, og han sagde, at vi skulle faktisk have det 18. verdensmål. Og hvad var det? Digital access til alle i verden. Og vi skal, for hvis det skal nå en genvej til at få løftet landene rundt omkring, så er det også, at vi skal tænke den digitale adgang. Lige nu har over 1 milliard børn, som ikke har adgang til skole. De er jo lukket ned på grund af corona. De har ikke digital adgang. 25% af verdens lande er ved at synke ned i gæld, fordi alt er lukket. Forsyningskæder, fødevarepriserne stiger, turismen er faldet, alt. De har ikke digital, men den digitale udvikling kan være en genvej også til udvikling. Så her kan vi også tænke det ind i måden, vi tænker internationalt på. Og også tænke digitalt ind, at det er en genvej. Jeg har selv arbejdet i Afghanistan, hvor vi havde samarbejde med Cisco for lang tid siden, og lavet start-up med IT-læring for afghanere, helt ud på grænsen til Pakistan, hvor vi ikke selv kunne komme. De unge fangede det så hurtigt, og de havde 3 holdt skift af lærer, og de unge de fangede det jo lynhurtigt og kunne se, at det er den vej, vi skal. Så der er et kæmpe potentiale rundt omkring, hvis vi kan tænke det digitale ind på både måden, vi løser opgaverne herhjemme, den grønne omstilling,
potentialet i EU, men også i den store verden. Så der er masser at tage fat på, og jeg er sikker på, at det her det bliver en super spændende dag. Og tusind tak til for at arrangere det her. Det er virkelig godt initiativ af KORTI og IT-branchen. Og tusind tak for I alle at møde frem her i dag, trods corona med mere, og dem, som må høre på derhjemmefra. Mange tak. Og inden de første på scenen kommer op, så skal jeg lige komme med en praktisk corona-hilsen. Når I skal op og have forplejning, så husk at gå til højre, blev der sagt, omkring potet her, det vil sige mod uret. Derhjemme, der må I gå lige som I vil. Men her, der skal vi stadig være lidt korrekte. Nu skal vi have nogle spændende talere på scenen, og jeg vil gerne bede om at byde varmt velkommen til Henrik Fabrin, som er CEO for BotXO, og Stine Mølgaard Sørensen, der er CEO for Radiobotics. De skal tale lidt om startup-scenen i Danmark, og hvordan vi arbejder med kunstig intelligens her. Giv dem en varm velkomst. Så er der noget, der lyser. Goddag. Jeg hedder Henrik, og jeg er direktør og medstifter af BotXO. Jeg er super glad for at være her i dag, og tusind tak til Natasha og resten af IT-banden, branchen, for at invitere os her i dag, og Nordic AI og Konservativ og alle dem, der er kommet her i dag. Jeg har kommet her for at snakke 10 minutter om det at være startup i Danmark, og specifikt det at være AI-startup i Danmark, og hvordan det er helt vildt anderledes, og meget med udfordringer, men masser af muligheder også. Så jeg vil lige starte med at høre, med, eller se ved håndsoprækningen, hvor mange af jer har stiftet en virksomhed i Danmark før? Hej, der var nogen. Hvor mange har stiftet en AI-baseret virksomhed her i Danmark? Ja, der var lidt færre. Og der er nogle forskelle, men det er godt at se, at der også er et spirende iværksættermiljø herinde. Mit hovedbudskab i dag, inden hele den kontekst, det er, at adgang til AI-talent og data er ikke nok. Hvis du vil lave en forretning ud af det, som også fleste startups gerne vil, så skal du stadig have kommerciel og økonomisk forståelse, du skal kunne tiltrække talent, du skal have risikovillig kapital, som er en lille smule andet ballgame, når du er AI-startup. Og så skal du have et venligt økosystem, som hæpper på dig, når det går godt, og hæpper endnu mere, når du laver fejl. Og det er enormt, enormt vigtigt. Så lidt om det, og jeg har tænkt mig over, hvordan jeg skulle gribe det an med, ligesom at gøre det super konkret. Og jeg taler lidt ind i, hvordan vores oplevelse, nu har vi været i gang i 2 år, og hvordan vores oplevelse er at starte virksomhed, og så i hele taget, hvordan man griber det an med at være en AI-virksomhed, og alle de her mange udfordringer, der er på det. Så først og fremmest det der med det digitale offentlige, det er super nemt at starte en virksomhed. Specielt hvis du ikke bruger Internet Explorer 9, og du skal huske at have en forretningsplan. Men det er meget nemt, at det koster 700 kroner lidt omkring, og så er du ligesom i gang. Det er fedt. Så det er meget hurtigt at komme i gang. Og jeg kan sige, at vi stiftede vores spanske datterselskab, så måtte jeg flyve derned og sidde med en spansk notar og sidde og gennemgå. Jeg kunne sidde i bøgerne, hvor alle erhvervscertifikaterne var, simpelthen sat ind i bøger fra 1900 Grundtvig. Så vi har alligevel gjort noget her. Men det er jo kun det aller første mikrostep. Fordi så kommer hele den sværeste første fase, som er sindssygt svær. Og jeg har listet nogle af de her, bare de primære, som kan være svært. Du skal bygge produkt, du skal tiltrække talent, du skal have kapital, du skal bygge et brand, fordi når ingen kender dig, hvordan? Hvorfor skal de så overhovedet købe for os, ikke? Hvorfor skal de ikke gå med nogle af de store? Selvfølgelig. Ja, det er det. Så der står vi, og det er fedt, at de har fået den pris i går, som et brand building, ikke? Man skal have en strategi, man skal forstå markedet og eksekvere og tiltrække kunder. Man skal fejle og lære osv. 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 Der er rigtig mange ting. Det skal man også i store etablerede virksomheder. Men når du samtidig skal huske at lige også, hvordan du udbetaler løn til dine medarbejdere, og integrere med det offentlige, og prøve at kissemisse lidt med Ben Dallager, så de bruger ens produkt, men ikke vil alligevel, og alt sådan ting. Der er masser af forskning. Jeg driller dig. Bare roligt. Du kan tage det. Men så når du tager en startup, som bruger kunstig intelligens eller AI, som en af dine core-produkter, så er der nogle helt andre udfordringer.
Det ene er, at drejebogen er stadigvæk work in progress, så vi fungerer meget anderledes end traditionelle virksomheder. Så det er både for os selv og investorer og dem, som skal købe vores produkter, de vil jo gerne forstå, hvordan er I anderledes, hvordan kan I være konkurrencedygtige hen over tid også, og hvordan skal man forholde sig til hele det her. Og et af de store forskelle er også hele data, koldstartsproblemet, høne ægget med. For at kunne tilbyde noget derude, så skal du ligesom have noget data. Hvordan får du det ind, hvis du starter fra nul og ikke har noget data? Og det er der, hvor det offentlige gerne vil spille med. Ved at lægge data til rådighed. Og det er jo fedt for at kunne lave en dansk sprogmotor. Men hvis du som os, så vi arbejder med e-handel, det er e-handelvirksomheder, der køber vores software, så kan vi ikke rigtigt, så skal vi søge andre veje at gøre det selv. Og du skal have det rigtige talent, og det rigtige talent er selvfølgelig research, men det er lige så meget maskinlæringingeniører og alle mulige andre, som kan hjælpe med at supportere rejsen her. Og så er der nogle grundlæggende forskelle, forretningsmodelmæssigt og alt muligt andet, som vi kommer med versus et tidligere generation af virksomheder. Et eksempel for vores verden, så vi arbejder med e-handel og kundeservice. En af vores partnere er en anden dansk stor unicorn, Zendesk, som deres grundlæggende forretningsmodel, de sælger jo sæder, licenser til, at du så kan bruge det til at drive deres kundesupport. Så det er noget teknologi, som mennesker inden i organisationen kan bruge til ligesom at løse deres opgaver. Så kommer vores type teknologi ind, og når den gør det godt, jamen så laver den opgaven. Så det går fuldstændig rundt på den måde, du kan lave forretningsmodeller og sælge og alle de ting på. Så det er nogle væsentligt anderledes. Og der er mange andre forskelle. Og så vil jeg komme med to eksempler fra vores verden og vores rejse indtil videre. Det ene er noget, som Katarina også snakkede om med adgang til det offentlige og udbud og kunne være med der. Og det andet er, jamen, hvordan kan man som AI-starter måske tænke i forretningsmodeller, tænke i, hvordan du kan bygge konkurrencedygtighed hen over tid. Og det er i hvert fald for os. Måske kan det være et andet play, at I har, og alle mulige kort til, alle mulige andre har. Men det er i hvert fald, hvad det fungerer for os. Så det første eksempel. Offentlig udbud. Bordeaux mod IBM. Og IBM er kommet videre siden det billede der. Det var super fedt. En kort udgave er, at vi har nogle partnere, som bygger brancheløsninger om for vores software. En af dem havde bygget det til borgerservice og kommuner. Og de gik så ind i et udbud om at levere det her, sådan en chatbot-løsning. Vi arbejder med conversational AI og chatbot voicebots og lavede en løsning til det. Og så var der et skiudbud, og vi kunne ikke selv gå med på det der, fordi så dør vi, hvis vi skal gå ind i det. Så det er bare bureaukratisk, er det vanvittigt. Så vi har en partner, som så gjorde det, men alligevel skulle vi jo lægge, der er nu rigtig, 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 rigtig mange timer i at være med til at forme det udbud. Vi var, jeg tror vi var 5, IBM var det amerikanske, så var der norske, og så var der 3 danske, der ligesom lagde bud ind på det her. Og det var IBM, der vandt. Og det var egentlig, teknologimæssigt var vi flugtet ved nogenlunde lige, men de underbød alle andre. Og det er jo så, hvad det er. Så de vandt den, og det er jo hands off til dem. De skal nok tjene nogle konsulentpenge også på den anden side. Men og det er ikke, fordi jeg skal stå pive over det. Det handler mere om, at hvis nu i sådan en proces her, at det var nemmere, og man stolede lidt mere på de her startups, og måske endda gav dem en forfordeling, hvis alt andet var lige, hvis det var pris, der afhænger, for eksempel her, så har givet dem den mulighed. Og det er jo ikke fordi, at vi vokser store fede på den der, men det kunne være noget af det her afsæt, som man kunne have brug for de første par år, til at komme hen. Det er rent, sker likviditet, cashflow og lidt ting. Så jeg tror, man skal tænke meget i, hvordan man kan skrue det der sammen. Gør det på en fornuftig måde, uden at konkurrence får ridet for meget, men måske en lille smule i det danske økosystems og værdikædes fordel. Så et andet eksempel. Det er drejebogen. Det er det min egen hjemmebagte udgave af, hvordan det ser ud. Men det er indblik i, hvordan vi tænker det i vores forretning. Så 3 steps overordnet set. Først er selvfølgelig at løse det her cold start problem. Så vi arbejder med e-handel. På tværs af e-handel, der er alle de grunde til, at du henvender dig til en webshop, køb produkter, du gerne vil bytte, og alle sådan ting, det er rigtig meget det samme. Så vi gik igennem det lange seje træk, at samle data ind og kunne tilbyde det som out-of-the-box-løsning, standardløsning til e-handelvirksomheder på en masse forskellige sprog, og så kunne de så lave deres egen
customization ovenpå. Så det er jo forskelligt, om det er Matas, eller det er Beowulf, eller hvem det er, der nu har. Og det giver os konkurrencefordele. Og det er jo simpelthen et spørgsmål om, teknologien er der. Vi har brugt hårde flid på at bygge dataen, og så kan de selv gå ind og bygge. Så det laver også barrieren med, at de egentlig kan komme godt i gang. Og det kan give os noget fremdrift, og det er det, som step 2 viser. Så hvis vi er rigtig gode til det, og vi kan gå ind til e-handel og sige, prøv her, kunde nummer 1, og kunde nummer 100, og kunde nummer 1000, de får alle sammen fordele af det, fordi man får fordel af, at hele motoren bliver bedre af alle deler data på en GDPR-forsvarlig måde. Jamen, så er det noget, hvor vi kan vækste rigtig meget på. Men dermed skal man også tænke over, hvis man tror på, at udviklingen inden for kunstig intelligens på alle mulige fronter går sindssygt hurtigt, så når du også et eller andet punkt, hvor du enten på din netværkseffekt, den aftager, eller alle mulige andre services begynder at konkurrere med dig. Så en af de ting, vi tror på, det er, at AI, hvor mange af de services, der er, kommer til at være noget, som du egentlig bare kan koble til og fra i din platform eller dine systemer, og det gør så, at du på et eller andet tidspunkt skal ændre præmis lidt og tænke, vi kan bruge det her, men måske skal man hen og være senere hen og tænke mere i platform. Så AI er en del af tingene, hvor du kan bruge vores løsning eller andre løsninger ind i, men hele konceptet rundt om at kunne bruge noget teknologi, det er der, som platformen så er. Ja, jeg har 1 minut med. Så, vi er 2 år inde i det her. Inden for de første 2 år, det er der, hvor langt de fleste de virksomheder de dør, fordi det simpelthen er virkelig svært. Og hurra til dem, det lykkes for. Så vi har gået fra kun et land Danmark til kun 15 lande. Vi har vinder international anerkendelse, og vi er jo lige startet. Og så er vi også så glade, at vi kan have mulighed for at open source nogle af de her ting, så vi bidrager til danske miljø omkring at bygge sprogteknologi til dansk og så videre. Og så har vi lige lukket en stor runde for nogle rigtig fantastisk spændende investorer. Så nu kan vi rigtig give den gas. Sidste. Aller sidste. Jeg glemmer alt andet, så husk det her. Hvad er ligesom Mart Simpson? Homer Simpson, han finder på alle mulige vanvittige ting. Hun havde ham ikke for at fejle, hun elsker ham for at prøve. Så husk det, vær søde, når folk de prøver. Jubel, når de lykkes, og vær endnu mere søde, når de fejler. Og Stine, du kører mellemtiden, mens vi klarer præsentationen. Lige husk at fortælle, hvad det var, I vandt i går. Jamen, jamen det kan jeg da godt. Altså, vi vandt jo den her pris, Dansk Erhvervs årspris, for at være en startup, der havde været foretagsom, tror jeg nærmest. Og den blev overrakt af kronprinsen, og det er jo altid vældig fornøjeligt at komme i den slags selskab. Så det var stort postyr, og vi var alle sammen mega glade, og hele kontoret fulgte livestreamen og alle de her forskellige ting. Så det er jo fantastisk, og hvis man skal tale om, hvad, altså, lige præcis som Henrik også siger, man har brug for anerkendelse, og selvfølgelig skal man også gøre noget for at få den, men det, man skal ikke undervurdere, hvor meget det kan skubbe en frem, fordi at de to ting, vi har behov for lige nu, det er jo, når man laver sundhedsteknologi, det er jo at positionere os over for hospitalerne og sundhedsvæsenet som nogen, der gør noget godt, og nogen, der gør noget troværdigt, og vi har brug for at finde medarbejdere, der kan arbejde for os, og de her medarbejdere er lidt svære at finde, fordi det er ikke alle, der har specialiseret sig i at udvikle machine learning-algoritmer til radiologien, så vi har jo ligesom et stort behov. Så sådan en pris er helt fantastisk, så hvis der er nogen af dem, der sidder her eller kender til det eller noget, så mange tak, vi er glade for det. Så jeg vil lige fortælle lidt om hvad vi laver i Radiobotics. Først og fremmest så er mit navn, det er Stine Mølgaard Sørensen, og jeg er CEO og en af co-founderne af Radiobotics. Situationen inden for AI-radiologi er lige nu, at der bliver taget millioner af røntgenbilleder og alle mulige andre slags scanninger, som man kalder medicinske billeder. De mennesker, der kan beskrive de her og identificere en diagnose, som er radiologer, dem er der ikke særlig mange af. Det tager 10 år at blive en dygtig radiolog. Så hurtigt kan vi ikke uddanne nogen, så vi kan løse det her problem med mængden af billeder. Det er meget, meget klart, at teknologi skal implementeres lige der. Og det er jo det, som vi selvfølgelig rigtig gerne vil i Radiobotics. Vi vil ikke kun prøve at løse problemet på sådan en kort sigt. Vi vil selvfølgelig også prøve at se, om det er her, man faktisk kan automatisere det og kigge på røntgenbilleder. Det sker ikke lige i morgen, fordi at samfundet er ikke klar til det.
Vi har heller ikke dataen til det, og hospitalerne er slet ikke teknologiparate til at have den her form for teknologi. Men vi skal jo starte et sted, så vi starter med det, man kalder for beslutningsunderstøttende teknologi. I forhold til, sådan, hvordan man så opererer som startup, som er det, vi skal tale om, så er jeg jo kæmpe, kæmpe fan af at drive virksomhed i Danmark. Og man bliver kun endnu mere fan af at drive virksomhed i Danmark, når man har været ude, og især på det amerikanske marked og på de internationale markeder, for så forstår man, at det er en gave at drive virksomhed i Danmark. Og der er selvfølgelig nogle udfordringer, man kan altid gøre det bedre, men det er mega fedt, fordi vi har vildt dygtige studerende, der kommer ud fra universiteterne, især DTU, kommer nogle fantastiske ingeniører. Vi har virkelig god adgang til tidlig kapital. Det med, at jeg skal rejse store penge, kan så godt blive en udfordring. Men lige nu er der faktisk god adgang til kapital, og der findes nogle dygtige mennesker, der rigtig gerne vil hjælpe en på vej. Der er også en villighed til at teste og lave research. Der er ikke så meget villighed til den kommercielle del endnu, men det kan vi ligesom komme ind på. Men den første del, det skal vi nok få. Vi har fået rigtig meget, både support for det danske samfund og alle de her forskellige ting. Den anden ting er, at i Danmark kan man få penge til at søge penge. Og det er helt sindssygt. Så når jeg fortæller nogle amerikanske startups, så siger de sådan lidt, hvad er det for sådan et fairytale country, du kommer fra? Det skal man lige huske. EU-opstart giver dig penge til at søge EU-penge. Så man skal bare gå i gang. Nå, det som der ligesom også er, det er, at vi har også vildt dygtige læger på hospitalerne, når man laver sundhedsteknologi. Vi har også nogle læger, der faktisk gerne vil det. Der er måske ikke så mange af dem, men vi kunne godt bruge nogle flere. Så vi kunne selvfølgelig godt få lidt mere hjælp, men der er faktisk en del, som også er internationalt anerkendt. Og det er jo også en gave at udvikle noget teknologi med nogle dygtige studerende, med nogle gode penge og nogle dygtige key opinion leaders. Det, der så ligesom er i Danmark også, det er, der er så sindssygt mange initiativer til at hjælpe startups. Og det er fantastisk, men det er faktisk lige før, der er for mange. Der er så mange, at man kan ikke finde ud af, hvad man skal bruge. Så det største problem er faktisk nogle gange for startups, og jeg taler også med andre startups, det er at finde dem. Og det er jo helt paradoksalt, at det er et problem, men det er det faktisk. Og der er virkelig mange initiativer, der er virkelig mange, der vil, og der er mange, der ligesom... Jeg tror også, man som startup nogle gange glemmer at gøre brug af det. Men man glemmer faktisk at tænke, der må være nogen, der kan hjælpe mig med det her. Og det er der oftest. Så i forhold til, ligesom, hvis jeg bliver spurgt af Natasha, hvad skal der til, for at vi ligesom vil blive i Danmark og sådan noget, så er det jo, at vi skal have noget mere ekspertise, og det er ikke altid, der er kæmpe international ekspertise her. Det er også lidt det der med at få adgang til data, som Henrik talte om. Nu skal vi jo have adgang til sundhedsdata, så det er jo en lille smule anderledes. Men vi skal ikke bare have adgang til data og lave helt skøre ting. Der er nogen, der skal sætte sig ned og beslutte sig for, hvad reglerne er, hvad processen er, og hvordan vi får adgang til det. Så skal de bare fortælle mig det, så skal jeg nok finde pengene og tiden og menneskerne, der kan løse det her, fordi jeg vil leve op til alle krav. Jeg har ikke lyst til at lave sundhedsteknologi, der ikke lever op til alle kravene. Jeg skal i forvejen leve op til milliarder af krav. Giv mig nogle flere, jeg skal nok gøre det, men du skal bare fortælle mig, hvad de skal være. Så skal jeg nok gøre det. Det sidste ligesom det er, hvad er det, vi skal... Der er nogen, der ligesom spørger tit ved robotics, fordi vi selvfølgelig har meget fokus på det amerikanske marked. Det er selvfølgelig, det amerikanske sundhedssystem er altid interessant. Vi er en del af Texas Medical Centers acceleratorprogram, og Texas Medical Center er verdens største medical center. Og det er selvfølgelig det, enhver lille startup drømmer om at være en del af. Men det, som jeg tror på, vi skal, og det var også det, som lige blev sagt, vi skal uddanne, vi skal facilitere adgangen til dataene og til hospitalerne, vi skal motivere de her startups til at gøre noget, vi skal motiveres til, hvad er det teknologi, det kan, og så skal vi bare blive lidt mere åbne til at eksperimentere, ligesom i Simpson. Så vi er meget enige. Så det var ordene herfra. Tak for det. Tusind tak. Stor hånd til Stine. Tiden løber, når man har så mange kloge ord på scenen, så det vi lige gør, hvis I har nogle spørgsmål, lad vi samle op, når der er paneldebat, der er vi god tid til at høre, hvad I måtte have input og spørgsmål. Så der ved jeg, Henrik og Stine også er her, så der tager vi spørgsmålene. Nu vil jeg gerne give ordet til Katrine Winding, som er direktør i Erhvervsstyrelsen, som skal tale lidt om, hvad sker der med fagligheden, når AI kommer. Giv Katrine en stor hånd. Tak skal du have, Natasha, og tusind tak for at arrangere den her konference. Jeg synes, det er fantastisk at kunne få lov til at komme og fortælle lidt om den rejse, Erhvervsstyrelsen har været på. Jeg kommer ikke til at tale om en vild fremtid. Jeg kommer ikke til at tale om med de store, langsigtede briller på. Jeg kommer faktisk til at prøve
og tage jer med ind i Erhvervsstyrelsens hverdag, vores dagligdag, som den ser ud nu. Og det gør jeg for at prøve at gøre det her helt, helt konkret og jordnært. Hvad er det egentlig, vi gør, når vi arbejder med machine learning i Erhvervsstyrelsen? Også for lige at få sådan en smag. Det er ikke sådan, det er ikke fremtidsscenarier, det er faktisk lige nu og her, og det er vores hverdag. Yes, der er sker noget her. Jeg skal lige lidt tilbage. Den virker der. Sådan. Super. Jeg skal lige sige lidt om, og det bliver nødt til, at I må bære over med mig. Nu går vi ind i den offentlige sektor, vi går ind i bureaukratiet, og så fortæller jeg lige lidt om, hvad er det egentlig, vi laver. Vores mission er at gøre det enkelt og attraktivt at drive ansvarlig virksomhed i hele landet. Og det vil sige, at en af vores kerneopgaver er, at virksomheder skal registrere sig, de skal indberette korrekt. Det er alt omkring deres virksomhed, og det er alt omkring deres årsregnskaber for selskaber. Så derfor så var jeg utrolig glad, da Henrik han startede med ligesom at sige, det er faktisk ganske nemt at registrere sig i Danmark i forhold til andre lande. Tak for det. Jeg kan så sige, at vi har omkring, at vi har godt 800.000 registreringer i CVR om året, og vi modtager på den gode side 290.000 årsregnskaber fra selskaber med en kæmpe mængde af informationer i hver af dem, det siger sig selv. Vores opgave er så at sikre os, at virksomhederne har indberettet det her korrekt, efterlever reglerne, fordi det er offentligt tilgængelige oplysninger, som er vores allesammens mulighed for at få et indblik i virksomhederne. Er det sunde virksomheder? Er det nogen, vi kan handle sammen med? Får vi den skat ind i staten, som vi skal have? Og det bruger vi machine learning til at overskue de her meget store datamængder. Vi bruger grundlæggende til to ting. Det ene, det er sådan et forsøg på at hjælpe og vejlede virksomhederne, når de skal indberette til os. Det er ligesom man kender, når man e-handler, ikke? Hvis du ikke har udfyldt et adressefelt eller noget korrekt, så kan du ligesom ikke rigtig aflevere og komme videre i sagen. Det kan man heller ikke med sin årsrapport, hvis der er nogle ganske enkle fejl, så bliver man stoppet, så kan man komme videre. Men vi laver også nogle bløde kontroller for at guide til at sige, der er et eller andet her med din regnskabspraksis, der ser ud til ikke at være helt konsistent hele vejen igennem. Er du sikker på, at du vil indberette den her årsrapport? Det kan du godt, men vi beder lige folk om at tænke sig om en ekstra gang. Og hvis man alligevel indberetter, så kan man nok være sådan relativt sikker på, at vi nok lige manuelt kigger efter, om det var helt i orden efterfølgende. Den anden måde, vi gør det på, det er ved, når man registrerer sig som virksomhed, så undersøger vi i nær realtid en hel række forhold omkring virksomheden, det netværk, virksomheden indgår i, osv. osv. med henblik på at få en vurdering af, om det her er en virksomhed, som er etableret for at drive reel, ordentlig virksomhed, eller er det en virksomhed, som bliver oprettet med henblik på at svindle andre eller den danske stat. Det er de to ting, vi gør. Det betyder, grundlæggende så betyder vores brug af machine learning i vores daglige forvaltning, betyder, at vi kan overskue store mængder af data, som gør, at vi kan koncentrere vores ressourcer, vores sagsbehandlerressourcer, på de sager, hvor der måtte være en større risiko for alvorlig fejl eller svindel, i stedet for at bruge vores tid på dem, som sådan set gør det fuldstændig efter bogen. Det betyder også, at vi kan gå ind tidligere, end vi ellers ville kunne, fordi vi går ind i registreringsøjeblikket og kigger på det, så vi har også en mulighed for at forebygge svig på en langt bedre måde, end hvis ikke vi gjorde brugt machine learning. Og sidst men ikke mindst, så kan vi rigtig hjælpe og yde en bedre service til virksomhederne, når de registrerer sig. Det betyder rent faktisk, at vi kan nogle ting, som vi simpelthen ikke ville kunne, uanset hvor mange og hvor kloge hoveder vi nogensinde ansatte. Det betyder også, og nu skal jeg jo tale om, hvad sker der med fagligheden, når AI kommer, men det betyder også, at når man sådan ligesom trykker rigtig
grundigt og godt på speederen med brug af ny teknologi, avanceret teknologi, machine learning, algoritmer og hvad har vi, så er der også noget andet, man skal trykke på over på den anden side. Og det er det, jeg nærmest vil kalde de klassiske dyder. Det er lovmedholdighed, det er vores fagspecialisters kunde, det er god forvaltningsskik. God forvaltningsskik, hvad er det? Jamen det handler om, at der skal jo være transparens i det, vi foretager os. Du skal kunne efterprøve de afgørelser, altså som borger skal du kunne efterprøve de afgørelser, vi træffer. Det handler om selvfølgelig at overholde GDPR. Så der er en række ting også, vi skal have øje for. Når vi bruger data, vi deler data. Vi deler rigtig meget data, som vi har en grafdatabase. Det er både vores eget, det er momsdata, det er også personfølsomme data. Så derfor så er det rigtig, rigtig vigtigt for os, at vi har et lovgrundlag at stå på. Og vi har faktisk en meget eksplicit lovhjemmel til, hvad vi gør. Hvad data må vi indsamle, til hvilket formål. Det er til kontrolformål og ikke andet. Og det er selvfølgelig også en lov, der eksplicit forholder sig til GDPR-issues. Det er vigtigt. Vedtaget enstemmigt af Folketinget. Det andet, der er vigtigt at sige omkring det her, det er, at vi træffer ikke automatiserede løsninger her, beslutninger her. Det er beslutningsunderstøttende. Det er i bund og grund avanceret statistik. Det er mønstergenkendelse, som hjælper vores sagsbehandlere, vores fagspecialister til at fokusere på, hvilke sager er det, vi skal udtage til manuel kontrol. Det har vi altid gjort. Men nu har vi hjælp til at udsøge, hvor er det, vi skal fokusere vores kræfter henne. Beslutningen om at udtage til manuel kontrol er menneskelig, og selve kontrollen og afgørelsen bliver naturligvis også truffet af mennesker. Bare lige for at slå det helt fast. Og hvad sker der så med fagligheden, når man skal oversætte jura til algoritmer? Første ting, jeg skal sige, det er, at vi har valgt at have vores machine learning-kompetencer in-house. Vi har data scientists in-house, og det har vi gjort, fordi at det her det er en kerneopgave for os. Og derfor så er det vigtigt for os, at vi har kompetencerne in-house, så vi ved, at vi kan gøre det her på en sikker, etisk forsvarlig og transparent måde. Det kræver et enormt tæt samarbejde mellem fagspecialisterne, vores regnskabsspecialister, vores selskabsspecialister, vores sagsbehandlere og vores data scientists. Det kommer jeg tilbage til. Det første, der sker med kompetencerne, det er, at der kommer nye kompetencer ind i huset, det her. Vi er i forvejen en styrelse, hvor vi er gået et godt langt skridt fra sådan de klassiske DJØF-kompetencer, dem har vi selvfølgelig masser af, men vi er også en meget digital virksomhed, vil jeg næsten kalde os. Vi er meget digitaliseret, så vi har selvfølgelig også en IT-afdeling, hvor vi har alt lige fra IT-arkitekter til IT-projektledere og driftfolk osv. Så vi har i forvejen en lidt større og bredere portefølje af ansatte. Men så har vi også etableret et machine learning lab, og jeg kan godt løfte sløret for, at det er det mest farverige og diverse område, vi har i styrelsen. Her tæller vi kompetencer inden for økonomi, computer science, ingeniør, datalinguistik, bioinformatik, systembiologi. Og lederen af Machine Learning Labet har oprindeligt en uddannelse inden for billedkunst. Så vi samler sådan set bredt der. Cirka halvdelen af dem har en PhD, og cirka en fjerdedel af dem er kvinder. Så sker der, men det er ikke det eneste sted i huset, der sker noget ved, at man ligesom ansætter data scientists, for de kan ikke gøre det selv, vel? Der sker også noget over i den traditionelle del af butikken, hos fagspecialisterne. De skal have nye færdigheder. Vi har nogle af landets førende regnskabsspecialister ansat, og vi kom jo for en del år siden og sagde, det er fint, de kan alt det der med regnskaber, nu skal I også finde ud af, hvordan man gør det her digitalt, hvad er det for nogle muligheder, hvad er det for et mulighedsrum, der åbner sig, når man digitaliserer det hele, og I har digitale regnskaber indberettet, og de skulle ligesom kunne oversætte deres faglighed og forstå, hvordan man kan definere sine forretningsmæssige behov ud fra det rum, som den digitale verden giver
Nu kommer vi så og ser, og det er de faktisk blevet rigtig, rigtig dygtige til. De er super dygtige til at arbejde sammen med vores IT-udviklingsfolk. Så kommer vi så og siger til dem, det er godt nok, at I kan det. Nu skal I også lige forstå og definere, hvad er jeres forretningsmæssige behov i forhold til det rum, som kommer ud af machine learning. Det er et andet, mulighedsrum, I skal forholde jer til. Det er ikke, I skal ikke forholde jer til, at et regnskab ser sådan her ud, og det er normalt her, vi har de her kompetencer, eller de her ting, hvor vi skal kigge efter. Nu skal I tænke i netværk. I skal tænke i, hvem er det, den her virksomhed i øvrigt er i netværk med. I skal tænke på tværs af myndigheder. Ret baseret, så kan du have, hvis du har fuldstændig isoleret vores data fra skats data, så kan du have et regnskab, der ser fuldstændig perfekt ud i 5 år, og de har aldrig betalt moms. Altså, du vil ikke kunne se det, hvis du holder det der helt adskilt. Jeg skal nok lige et sekund. Det kræver også, rundt om det her, det kræver det også, at vores IT-folk, de skal også kunne forstå det her mulighedsrum, så de kan bygge en sikker platform og afvikle det her på. Og vores interne husadvokater, vores jurister, skal sørge for at kunne komme hele vejen rundt og sikre sig, at det her det ikke løber løbsk for os, at vi overholder GDPR, at vi kan dokumentere, hvad der foregår, at der er forklarbarhed i tingene, så vi holder os på dydens smalle sti. Så vil jeg, inden Natasha smider mig helt ned fra scenen, så vil jeg simpelthen skynde mig at sige... Ja, ja, det kunne du bare tage dig på. Jeg gør det lynhurtigt. Hvad sker der? Sådan noget her, det kan jo også stikke af. Vi har sat i system det her samarbejde, og hvordan vi gør det. Så inden vi overhovedet... selvom vi kan, så er det ikke altid sikkert, vi skal. Det første trin, vi gør, det er, kontrollere lige hypen. Det kan godt være, du ikke skal lave machine learning på det her. Enten er der ikke volumen nok, eller der er ikke rette kvalitet i data, eller også så er der for stor risiko for bias, eller modellen kan ikke holde til det. Det næste det er, at vi laver et proof of concept, hvor vi så prøver det af, tester, er det her noget, og hvad kræver det, når vi skal evaluere det løbende? Har vi ressourcerne til det, så vi ikke sætter noget i produktion, som vi ikke kan vedligeholde, for det er ikke gratis. Når vi så har sat det i produktion, så evaluerer vi løbende på modellen, så den ikke stikker af. Enten så kan den stagnere, eller også så kan den stikke af. Det holder vi, og det er fagspecialisterne. Det er her, de kommer ind. De skal kunne vide, at den stadigvæk leder efter det, vi oprindeligt bad den om. Og hvis den så kører lidt til siden, så gentræner vi den. Det er sidste trin. Så jeg vil bare sige, det er det, det kræver. Vores erfaring er, man skal ikke, det kræver et modent og sikkert IT-grundlag. Du skal have styr på GDPR, du skal have styr på dine data. Dine fagspecialister skal være dygtige, og de skal kunne forstå teknologi. Data scientists skal være dygtige, men de skal også kunne forstå genstandsfeltet, de opererer med. Og så skal de, og det er nok det sværeste, de skal arbejde tæt sammen. Og det kan sættes i system, og der kan være klarhed om roller og ansvar. Men før vi når dertil, så vil jeg også nok bare sige, husk lige Simpsons. Man skal have en ret stor pytknap, når man skal arbejde sammen om sådan nogle ting her, og have det sat i gang. Fordi man kommer til at lave så mange fejl undervejs, hvor folk de tænker, havde I ikke tænkt på det? Men så gør man det. Yes, det var det. Tak, Katrine. Stor hånd til dig. Og inden du går, så har jeg et spørgsmål, så du må ikke forsvinde helt. Så tæt kommer jeg ikke på. Ja, det var derfor, du gik tæt. Det var derfor, jeg gik tæt på. Det var ikke for at få dig væk. Jeg skal spørge dig, der hvor jeg måske er lidt bekymret, det er, når vi ser ud på kompetencelandskabet, at mange af vores medlemmer siger, at de bliver nødt til at sige nej til ordre, for de kan ikke finde de her specialister. I har et konsulentstop. I har ikke I har fået 60 millioner til 8 år til at lave de her AI-initiativer. Hvor er jeres største barriere for at lykkes med de initiativer? Jamen, jeg ved faktisk ikke, om jeg vil kalde det barriere. Jeg tror, at der er sådan nogle sunde snubletråde undervejs, fordi vi har skatteborgere, altså vi arbejder for skatteborgernes penge, så derfor så er der nogle politikere, som giver os nogle bevillinger, som ikke løber ud i hele verden, altså i så lang tid som evigt, og det betyder, at vi skal jo faktisk, og det er en god exit-option, kan vi gøre det, de har bedt os om, er det pengene værd,
Og det betyder, at vi altid har sådan lidt en stop-go ude fremme, hvor man ligesom kan sige, nu er bevillingen 0. Og så bliver resultatet så også 0. Så jeg ved ikke, om jeg vil kalde det en barriere, men det er faktisk sådan en af de der, det er sådan et godt opmærksomhedspunkt til at holde os vågne i forhold til, at vi skal altså skabe værdi. Men du nævnte pytknappen, og I lever jo også i nulfejlskultur. Jeg tror, der er mange, der arbejder med kultur og mindset i det her. Hvordan løser I den? Altså, nogle gange, så må man jo handle rigtig, rigtig hurtigt, ikke? Hvis en algoritme, og det er jo et fuldstændig tænkt eksempel, hvis nu en algoritme pludselig var lige lidt for emsig og hæve en hel masse virksomheder ud, som jo sad og registrerede sig inderdagende glade der, og pludselig var de alle sammen hævet ud til manuel kontrol, alt for mange, og vi havde ikke særlig mange sagsbehandlere, der ligesom kunne. Så er det alle mand på dæk, som man ligesom kan få skubbet igennem, og så laver man selvfølgelig det, vi kalder et kontroltårn, som er sådan en nødbremse, så du stopper. Altså, det skal jo ikke. Vi har jo ikke råd til, at alle folk skal sidde og arbejde 24 timer i døgnet, for at det ikke går ud over virksomhederne, som jo skulle registrere sig. Men igen, det er jo selvfølgelig et tænkt eksempel. Fedt at høre, I er i gang, og godt med tænkte eksempler, og held og lykke med pytknappen. Tusind tak for dit indlæg, Katrine. Giv Katrine en stor hånd. Og du skal huske at have en gave, og det skal Stine og Henrik også, bare lige så vi husker det over på siden. Nu skal vi i gang med en paneldebat, og der skal vi bede fire paneldeltagere om at møde op på scenen. Den ene er Katarina Amitsbøl, som vi allerede har sagt god morgen til, fra De Konservative. Så skal vi byde velkommen til Orla Hav fra Socialdemokratiet, og Christiane Vejlø, medlem af Dataetisk Råd, og Andreas Kleve, som er CEO for Corti. Giv dem en stor hånd. Velkommen på scenen. Og så har vi lidt mikrofon udfordringer her. Så det vi gør, det er, at der kan en, der kan stå tæt på den. Katarina, du har allerede din egen her. Og så hvis I to deles som den, så kan du komme lidt tættere på mig, så får du den her, hvis der er et spørgsmål. Skal vi gøre det sådan? Det kan vi godt. Er det okay? Det er godt. Vil du have den her? Skal jeg have den? Ja, du får den simpelthen. Tak. Godt. Det vi skal tale om nu, det er Danmarks ambitioner for kunstig intelligens. Og inden vi sådan for alvor går i gang, så kunne jeg godt tænke mig, at I bare lige kommer med et minut hver. Hvad er jeres ambitioner for Danmark inden for kunstig intelligens? Vi starter med dig, Christiane. Den der, ja. Så kan folk hjemme i stuen også se dig. Jeg synes jo, og i kraft af det arbejde, som både jeg selv laver, og som vi også laver i Dataetisk Råd, at vi skal kigge på en overordnet ramme for teknologiudvikling, som ikke kun er kunstig intelligens, men teknologi som sådan, som handler rigtig meget om at få det ind i den her etiske ramme. Så vi skal ikke først sige, hvordan kan vi få en hel masse teknologi i spil derude. Vi skal tænke på, hvad er det for nogle mål, som vi sætter os som samfund og som virksomheder og som skoler, og også som privatpersoner, og hvad er det for nogle værdier, der hjælper os med at navigere hen mod de mål? Hvad er det for en fremtid, vi gerne vil skabe sammen? Og hvad er det for nogle værdier, der er vigtige for os? Og så derefter skal vi tage fat i teknologien og sige, hvordan sætter vi den ind i den ramme? Det er bare rigtig vigtigt, at det er i den rækkefølge. Ja. I må faktisk gerne sætte jer ned, for jeg lige at vide min øresnegl her. Der er sat op. Virker teknikken, eller hvad? Trykker bare. Godt. Værsgo at sidde med. Kan I så se os hjemme i stuerne? Der bliver nikket. Det er godt. Hvis du fortsætter. Ja, jeg skal først i gang, før jeg kan fortsætte. Tak for invitationen, og tak for to oplæg, som jeg havde lejlighed til at høre. Det var simpelthen nødvendigt for at få lidt styr på, hvad er det her for noget, hvor vi nu nåede hen i teknologiverden, som jeg synes, jeg har fulgt godt med i, men der sker jo hele tiden så meget nyt, og det skal I have rigtig meget tak for. Og så vil jeg sige pænt tak til Stine for at give et ordentligt billede af, hvad det er for nogle ting, der er tænkt i den måde, som vi i Danmark gerne vil drive erhvervsliv på, nemlig at være med til at nøse og skubbe fremad, men selvfølgelig under en forudsætning af, at der er nogle gode mennesker, der har nogle gode idéer, som de skal have mulighed for at prøve af. Og det synes jeg, vi skal være åbne overfor i vores samfund. Og jeg synes godt, vi kunne være mere åbne i vores samfund. Jeg har oplevet
Og det her, det er ikke et tænkt eksempel. Det er et eksempel på, hvordan hele diskussionen omkring den elektroniske patientjournal, den blev afsporet, da man var sådan på vej ind i det. Jeg sad selv med et projekt hjemme i det nordjyske, hvor der var nogle rigtig gode folk i det nordjyske sundhedsvæsen, som var parat, en enkelt afdeling, et enkelt speciale, der var parat til at gå nogle skridt af den her vej. Så kom der en beslutning heroverfra, og der havde jeg ikke min gang her, som sagde, nej, nu starter vi forfra. Hele Danmark har den elektroniske patientjournal. Så tror jeg ikke, man kan lave en elektronisk patientjournal. Fordi den er så forskellig fra, hvad medicineren har brug for, og hvad radiologerne har brug for, og alle de andre har brug for. Jeg tror, ud over de der gode eksempler med Simpsons, så tror jeg også, vi skal have lidt mave. Nemlig, vi skal også turde lade tusind blomster blomstre og have tillid til hinanden. Men selvfølgelig gør det ordentligt og etisk og efter revlerne, som vi siger hjemme i Nordjylland. Tak, Ole. Næste levende billede skal vi tage dig, Katarina. Ja. Og du har lyd, eller så kan du trykke på den der speak foran dig. Jeg tror, kan den virke? Eller så tryk på den her, så kan du tale med det samme. Så gør vi bare det. Det er godt. Jamen, der er flere ting, hvor vi har et ambitionsniveau. For det første skal vi jo sikre, at Danmark er førende inden for det digitale, og også at det bliver meget nemmere og bedre at være startup her. Man kan sige, at Sverige er jo nærmest blevet det nye Delaware. Hvor er vi henne i det? Så der er virkelig noget at se på, hvordan vi får løftet det. Der har været talt rigtig meget om iværksætteri. Jeg stillede op for første gang i 2015. Der var det på dagsordenen, og nu blev jeg så valgt ind her i sidste år. Jeg kan ikke se, at der er sket nogen stor forskel. Så der er i hvert fald noget at sætte fokus på. Det er også at få skabt en større kobling mellem de behov, der er i det offentlige, for at styrke digitalisering, hvordan vi kan skabe en bedre kobling med de mindre virksomheder og startups, hvordan de kan komme ind og spille en rolle i at hjælpe det offentlige også til at blive mere digital. Så vil jeg også ønske, at vi har en stærkere forståelse, tror jeg, herinde blandt politikerne. Det er et svært emne, det er kompliceret, der er mange udfordringer også, som blev nævnt her fra Dansk Erhverv. Og hvordan vi både får det ind, både lovgivningsmæssigt, vi sikrer den gode etik, men også at vi ikke spænder ben for hinanden i at fortsætte en høj grad af digitalisering af AI. Så skal vi have styrket det på uddannelsesområdet, tænke det ind i uddannelserne, ikke at alle skal være IT-specialister og have en kæmpe viden specifikt, men at de har en god kendskab til digitalisering og kunstig intelligens. Så vi ikke bliver digitale forskrækket, men vi bliver samlet omkring, hvad det betyder. Jeg er også meget bevidst om, at man taler om the digital divide, og det er også vigtigt, at vi her tænker det ind, at vi får alle med, at vi ikke får differentieret vores arbejdsmarked, men vi også får tænkt det digitale ind i omskoling, i videreuddannelse, ind at vi får skabt de kompetencer hele vejen hen som livslang læring. For det er jo noget, vi alle sammen skal jo blive skrappere og skrappere til. Og så vil jeg jo ønske jo, at regeringen gerne vil tale om en strategi. Der blev jo lavet en udmærket strategi i 2019. Der er lagt rigtig meget arbejde i sådan en strategi her. Og der er jo 4 pejlemærker og over 20 punkter. Og jeg håber, at det er noget, vi kan samle os om mere sådan bredt politisk om, hvad det er, vi vil med den kunstige intelligens i Danmark fremadrettet. For vi må ikke tro, at alt det, der har været investeret, vi bare kan fortsætte med at leve på det. Men vi får tænkt det digitale smart ind i den omskiftelige verden, vi står overfor, og særligt for at nå vores klimamål også. Tak. Tak, Katarina. Og inden jeg giver ordet videre til dig, så du smutter her 10.20, og det er ikke fordi, vi ikke er kedelige, det er fordi, du har en anden vigtig aftale, så det er ikke mig, du bliver gældt på. Nej, jeg skal være i en anden debat. Ja. Det er så godt. Andreas, hvad er din ambition? Kan I høre mig? Det kan jeg. Hold op, det kan jeg. Bedre? Nej. Holder mig lidt væk her. Min ambition er, at vi har noget at blive ved med at snakke om. For vi kan blive ved med at have en masse gode intentioner om at kridte banen op og have gode fair play regler og facilitere, at der er en masse god infrastruktur. Men hvis vi ikke får sendt flere eventyr som Stine ud i verden og tager en masse risikoer, så er det her komplet ligegyldigt. Og faktum er, at vi halter enormt meget bagud. Så os, der er ude på vandet lige nu, vil være tabe stort. Og det her langt ad vejen hjælper ikke. Det hjælper hverken på europæisk plan, det hjælper heller ikke på dansk plan. Vi er et lille land.
Vi har en meget, meget lille gruppe af folk, der kan udforske det her felt overhovedet. Og vi er ved at tabe rigtig stort. Så mit håb er, at vi kan være med til at facilitere flere stigninger, som jeg får lov at opleve til dagligdag, der faktisk går ud og gør noget, der både er meningsfuldt, men også faktisk sætter Danmark på landkortet. For uden Christian Eriksen, så er der nok ikke lige så mange, der kommer i parken for at se fodbold. Eller uden en Wozniak er der nok ikke lige så mange unge piger, der kaster sig ud og spiller tennis. Og uden Stine, så tror jeg ikke, der er lige så mange, der kaster sig ud og laver værksætteri. Så der bliver vi nødt til at starte. Tusind tak, Andreas. God input, og lad os bygge lidt videre på den her AI-strategi, som du også nævnte, Katarina. Har vi brug for en ny strategi? Har vi brug for at kalde det en national datastrategi, fordi vi måske sætter barren et sted, hvor vi skræmmer folk mere end inviterer dem ind? Hvad tænker du? Nu har jeg ikke været med til at lave den, så jeg kan jo godt måske tillade mig at sige, at der godt kan åbnes op for, at den nu nutidig. Jeg tror ikke, vi skal i gang med at lave en ny strategi, hver gang der kommer en ny regering, og lave det hele om, fordi det her er jo lavet af eksperter som sådan. Men det kan jo godt være, at man skal se på nu i lyset af i dag eller andre lige. Er der nogle flere ting, der skal udvides i den? Det kan godt være, at vi har hørt meget i dag om begrænset adgang til data, at det er en udfordring. Og særligt inden for sundhed, det har vi jo lige også netop fundet ud af under corona, hvor vi har professor Lundgren ude på Rigshospitalet, der har udviklet en helt stor infrastruktur, en datasø, hvordan man kan lave smittesporing, og lavet globalt studie fra omkring corona, men han kunne ikke få data fra Danmark. Det synes jeg er jo lidt besynderligt. Så der er jo måske nogle ting, vi lige skal se, hvor kan vi styrke på datasiden, og er der også noget, vi kan styrke bedre på iværksætterisiden, så vi får en mere omfattende strategi. Men så det vil jeg jo lade være åben, men jeg håber ikke, at vi nu sætter os ned og laver en helt ny strategiarbejde, og så går der et år mere. Jeg håber altså, det er en ramme, vi kan få sat i søen, og så kan bruge den alle sammen aktivt, så vi får fokuseret vores ressourcer og kapacitet og får løftet barn. Orla, der er sat 60 millioner kroner af for de næste 8 år til 24 initiativer. Det svarer til det samme beløb, som Sverige investerer hvert år. Er det nok? Er vi ambitiøse nok i forhold til vores investeringer? Nej, det tror jeg da ikke, vi er. Altså, men de penge, de er jo afstemt ud fra, hvad der var i kassen til formålet og prioriteret benhårdt. Men jeg synes, at man skal se på, at det er ovenpå, at regeringen sætter 750 millioner af til forskning og uddannelse på det her område. Og det er jo en helt afgjort fødekilde i forhold til, at vi kan fremme den teknologi, som vi jo alle sammen stort set er enige om, vil kunne bidrage til den grønne omstilling, kan bidrage til skal vi sige, udviklingen af det danske velfærdssamfund osv. Så der er ikke nogen modsætning i det her. Vi kan diskutere prioriteringerne, om de er høje nok. Det kan man altid diskutere. Men der bliver man jo nødt til at udfordre systemet og gøre opmærksom på, hvorhen det er, hullerne er i osten. Andreas, har vi et velfungerende økosystem for vores startups? Jeg tænker, kultur, kompetencer og kapital, for den sags skyld. Jeg synes heldigvis, der er ved at ske rigtig meget på det område. Og mange kompetente mennesker er begyndt at blande sig i debatten om, hvordan vi kan få det. Faktum er, at vi ikke har det i dag. Og det er ikke nogen som helst skyld, men det er også bare et produkt af, at vi er et relativt lille land. Og de allerbedste hoveder har rigtig mange tilbud. Så når vi går og snakker om vores stolthed over eksempelvis DTU, så er vi også enormt stolte af DTU. Vi har to af mine medstiftere for DTU. Men mange af de folk, der sidder derude, vi gerne vil have, de har altså også tilbud fra USA, de har tilbud fra England, de har tilbud fra Tyskland. Så det er jo ikke, fordi vi holder på de bedste fra DTU. Så vores bedste spillere på det her felt, de skifter altså til Premier League, som ikke er i Danmark. Og det skaber en enormt svær platform at lave et godt økosystem på. Og inden jeg fortsætter, husk, I er med mig på job her. I må endelig være med til at stille spørgsmål, hvis der er noget, så ryger der en mikrofon, der er afsprittet rundt til jer. Bare lige som reminder. Christiane, I har siddet i Dataetisk Råd og kommet med nogle anbefalinger. Hvad er de blevet brugt til? Så en ret god, ret aktuel case er jo det arbejde, som vi har lavet i forbindelse med den her Smittestop-app. Og når man kigger på at lægge en strategi for kunstig intelligens og for digitalisering og digital udvikling i det hele taget, så er det jo en rigtig god idé at få spurgt en hel masse forskellige mennesker om, hvilken retning det skal gå i, og også blive udfordret på den plan, man nu har. Og det var sådan set en konkret ting, der skete omkring Smittestop-appen. Det var, der var nogle planer om at lave noget. Norge var lidt et forbillede. Måske skulle der være noget GPS, som man kunne holde øje med, hvor folk var. Og der var en retning,
som blev udfordret. Og der blev der så nedsat det her rådgivende råd i forbindelse med den proces, hvor det lykkedes faktisk at finde en meget mere dataetisk løsning. Og jeg synes, det er et rigtig godt eksempel på, at hvis man vælger at gå en vej, så kan man sige, inden man sætter alt i gang, så får man udfordret den løsning og sagt, jamen vi vil gerne lave det, vi vil gerne have fordelene, vi vil gerne gøre ting, som kan udvikle Danmark, skabe vækst, være godt for miljøet osv. Men hvordan sørger vi for, at vi hele tiden arbejder med data på en ansvarlig måde? Og derfor synes jeg egentlig, at det var en ret forbilledelig proces, at ministerierne samlede det her rådgivende råd, for ligesom at sige, jamen hey, hvor er vi på vej hen, og skal vi lige stoppe, eller skal vi justere? Og det skete faktisk i praksis, så vi fik lavet den her app, som jo er sådan meget privacy-orienteret, og hvor man overhovedet ikke kan spore persondata, og vi fik flyttet opbevaringen af data fra en central opbevaring til en decentral. Så det synes jeg er en god case på en proces, man måske kunne tage ved lære af. Andreas, 40% af det samlede antal arbejdstimer i Norden kan faktisk automatiseres. Hvad har jeres oplevelse været ved jeres produkt og jeres samarbejde med det offentlige og private? Hvor har barriererne været? Har man forstået optimeringen, eller har man været lidt bange for det? Først vil jeg sige, i forhold til automatiseringen, så det her er jo sket mange gange før i historien. Den her gang går det bare rigtig hurtigt. Vores lille bidrag, vi er en lille bitte virksomhed, vi er 57 mand og komplet insignifikante i det store teknologirum. Men en ting vi dog gjorde var, at vi stiftede en jobbetegnelse, som ikke før var blevet brugt på et dansk arbejdsmarked før, til at beskrive en ny funktion, som ikke var blevet brugt i det danske arbejdsmarked før, der hjælper med at berige den kunstig intelligens. Og min pointe er, at hvis en insignifikant lille virksomhed, som også kan begynde at lave nye jobspecifikationer og roller, der er med til at definere, hvordan vores arbejdsmarked ser ud fremadrettet, så kan det godt komme alle steder fra. Og jeg siger ikke, det er løsningen. Der efteruddanner og omskole kommer til at kræve enormt meget en god strategi og flere processer, eller den Christiane beskriver. Men det kan godt ske, hvis vi husker en ting. For det første, vi er en del af et europæisk fællesskab, og rigtig meget af vores datapolitik kommer ikke til at blive defineret herinde, men i Bruxelles. Og det skal vi understøtte, og vi har Digital Europe har stærke også dansk islet. Vi har enormt stærk kommissærsetup, hvor vi har nogle vanvittigt kompetente mennesker, der kigger på det her hver dag. Men det vi kan fra dansk side, som både Christiane og Katarina slår ind på, det er, hvordan kan vi stimulere, hvordan kan vi lave en strategi, og hvordan kan vi lave en proces, der er meningsfuld. Og det har vi set over flere år og kæmpet for i flere år, kunne blive nemmere også med offentlige partner. Og heldigvis sidder der vanvittigt inspirerende ildsjæl i den offentlige sektor, der gjorde det muligt for Kortø at blive en virksomhed, der i dag har klinisk påvist, at vi kan ændre et helt paradigme omkring, hvordan mennesker og computer arbejder sammen. Men det var jo ikke sket, fordi vi havde gode processer i det offentlige. Det skete, fordi der var nogen, der tog initiativ på trods af processer i det offentlige. Så det var mod, er vi tilbage til. Og det var mod. Godt. Der er et spørgsmål fra salen. Ja, goddag. Mit navn er Per Brun Brockhoff. Jeg er det, vi kalder institutdirektør ude på DTU for det store digitale og matematiske institut. Og der er jo rigtig meget, man kunne sige. Og det er super fedt, at I tager det op. Og jeg er enig med 99% af alt det, der bliver sagt, undtagen Orla, det som du siger. Jeg er nødt til at stille et spørgsmål til den siddende regering. Hvad I har tænkt jer at gøre, for at vi, som Andreas så fint siger, at vi kan spille med. Nu siger du, Andreas, vi er ikke med i Premier League. Nej, det er vi ikke. Vi havde en lille historie for nylig, hvor vi sagde, at vi var med kommet i Champions League, når det kom til machine learning, fordi det kan man godt en gang imellem, ligesom FCK, hvis man virkelig gør sig umage, så kan man godt spille med. Det er sammen med mine gode kollegaer, der også sidder her i rummet, Jens Christian fra ITU og Thomas fra Datalogisk på KU, fordi vi tre tilsammen er faktisk med i Champions League i machine learning i Europa. Vi er også i gang med at rulle nye initiativer ud. De er lige ved at starte op nu et nationalt center for forskning i digitale teknologier. Vi håber meget på, at vi kan skabe et AI-pionercenter. Det er vi i fuld gang med, sammen med Danmarks Grundforskningsfond osv. Gode initiativer, alt for små selvfølgelig, men gode initiativer iværksat af den tidligere regering, med Tommy Ahlers i spidsen. Vi har intet set efter den nuværende regering. Og jeg har stor sympati for den nuværende regering, og med det gør det jo fantastisk. Men hvorfor pokker gør I ikke noget ved det her område? Det er vi simpelthen nødt til. Og jeg kommer lige fra frontlinjen. Jeg er personaleleder for de folk, der sidder derude, der selv er topforskere, der skaber de unge topforskere. Og jeg kan sige jer, at der bliver altså deres familier er ved at falde fra hinanden, og deres energi, altså det bliver presset til det yderste,
og vores midler har kun været nedadgående i nyere tid. Hvad søren skal vi gøre, Orla? Jeg tror, vi skal sætte dig på speak her. Så. Jamen, allerførst så skal jeg spørge efter, har regeringen fjernet jeres penge? Nu rører vi mikrofonen. Ja, ja. Jeg kan konstatere, at de basismidler, der tilføjer universiteterne, er faldet. Og vores evne til at lave grundforskning og mulighed for at gøre det, er faldet. Over hvor lang en periode? Over 5-10 år. Ja. Hvad har du gjort? Hvad har regeringen gjort? Tommy Ahlers tog fat i det. Han var der et år. Og hvad lykkedes det ham at skabe på et år med hans indgang til det? Han havde også et iværksættergen. Og det er det, vi har brug for, tænker jeg også der. Vil du svare, Ola? Jamen, jeg er nødt til at kende baggrunden. Jeg kan jo kun konstatere, at den nuværende regering har lagt op til at afsætte de 1% af BNP til forskning og udvikling. Og det er det, som har været målsætningen ganske længe. Og det mønter ud i de der 750 millioner kroner. Om der skal sådan en særlig fokus på, skal jeg ikke kan sige. Jeg så det gerne, at der var fokus på, hvad vi gjorde på det her område. Men det kan ikke nytte noget, at man tror, det er det eneste lys, der skal tændes. Den nuværende regering har haft sit at slås med en eller anden ubuden gæst, der har været her i landet et stykke tid. Så jeg synes, det er et fortegnet billede, du tegner, og noget pessimistisk, som står i kontrast til den positive indledning, som jeg hørte de to unge mennesker, de gik til det med. Men lad os se på det, når den her regering har siddet i 10 år. Katarina, du vil godt sige noget til det? Ja, altså, jeg håber virkelig ikke, vi skal se på det først om 10 år, fordi det digitale kom meget, meget stærkt. Der er nogen af os, der i hvert fald råbte højt sidste år, da vi skulle forhandle om forskningsreserven, og så fik vi flere midler til demonstrationsprojekter, det er måske lidt teknisk, det hedder EUDP, MOD, altså demonstrationsprojekter, men så blev det digitale skåret, så ned fra 20 millioner til 10. Det var jo ikke så godt. Nu bliver der lovet 750 millioner ekstra, det er jo positivt, men vi ved ikke endnu, hvordan de skal fordeles. Jeg spurgte ministeren, om det foregås. Vi ved ikke noget endnu. Men vi er i hvert fald nogle af os, der har meget fokus på, at digitalt og også grønt. Og grønt bliver ikke grønt uden det digitale. Og vi har også brug for det digitale inden for vores life science på mange, mange områder. Så vi kan jo ikke kun stige os fartblinde på det grønne. Det er meget, meget vigtigt, at vi får styrket det her, og også på vores uddannelsesområde. Og basismidlerne har vi faktisk råbt højt om i et stykke tid, men nu er det også blevet lidt parkeret, desværre. Og der er mange af de forskningsmidler, der går også ud i basismidlerne, som er udhulet af mange andre ting. Og vi bliver også straffet i forskningen, når man får midler fra EU, så bliver det jo modregnet hele sektoren, mens man i Norge dobler op, når man får midler fra EU. Der er mange ting, vi kan se på, plus midler går til huslejer, ikke for DTU, men KU er det 14%. Der er masser af det der 1% forskningsbudget, som slet ikke er forskningsmidler. Så der er behov for at rydde op i det, og det håber jeg i hvert fald, vi kan gøre sammen. Ja, for ser vi på verdensplan, så bliver investeringerne fordoblet. Vi når op på næsten 700 milliarder kroner inden for de næste par år, mens vi i Danmark ligger på 60 millioner kroner. Hvor, altså, er det nok? Der er et spørgsmål fra sagen, måske er det et svar på det, og så er der måske noget mere bagfra. Der er sket noget med debatten her, det er godt med det her med penge. Kim Simonsen fra HK, som også har fulgt den her debat i nogle år, der er jo masser af penge derude. Altså dem, der investerer mest i det her, det er jo de store private danske virksomheder. Det flyder med 60 millionbeløb Grundfos, Danfos rundt omkring, som investerer med kunstig intelligens alle stederne. Så der er mange penge derude. Spørgsmålet er nok. Hvis vi fordobler det, så vil det ikke være nok. Altså det vil være endegyldigt. Så jeg tror ikke, det skal være meget som en slagsmål om pengene. Heller ikke helt om fortiden og nutiden og regeringerne. Den tidlige regering udfordrer os lidt i undervisningssektoren med en omkringstingsbidrag. Så på den måde er der altid noget frem og tilbage. Så lad os prøve på at samle om, hvordan vi kommer videre. Og der mangler en national strategi omkring det her. Det gør der. Altså, det er over det hele. Og jeg tror, det er et af de steder, hvor man skal kæmpe lidt i øjeblikket på den her dagsorden. Det er at passe på, der ikke går klima, omskæring, corona i det. Hvad det nu ellers er dagsordenen i øjeblikket. At der er den her digitale dagsorden. Den er lige faldet lidt på radaren de sidste par år på den del af det. Og der må vi prøve på ind i kampen igen. Jeg forestiller mig, at den der krigskasse,
der skal der bruges masser af den krigskasse til digitalisering. For uden digitalisering, ikke noget klima, ikke noget landbrug, noget som helst. Så vi skal være på med ikke at tro, at det her det er sådan en selvstændig søjle, der hedder kunstig intelligens, algoritmer og alt muligt andet. Det er en del af det mainstream, det hele. Og så er der selvfølgelig en risiko for, at hvis det er mainstream, så forsvinder det så i gråzonen for den del af det. Så det skal tales voldsomt op på mange områder. Så uden at gøre det sådan, at den tidlige regering gjorde noget ved det, det gjorde den forrige også. Og jeg er enig i, at vi kan godt få tempoet lidt op i den her regering, men jeg skal også lige sige, at jeg er lidt enig i, at jeg bryder mig også meget godt om en regering, der lige sætter fokus på de nære problemer i forhold til det, vi står for i øjeblikket. Så vi skal altså også lige både spise prøvet til og så sige, at den her indsats, den står man altså med at have brug for i alle brancher, undervisning, landbrug hele vejen rundt, så der mangler en national strategi, og man kan godt kigge rundt i nogle skandinaviske lande for at se, hvordan de har været bedre til at lave nogle strategier på de her områder. Så røg vi ned i kapitalen, men hvad med mindsettet? Fordi en ting er, at vi har pengene. Noget andet er også, får vi fokuseret på at løse de rigtige problemer? Vi har et ambitiøst mål om en 70% reduktion i 2030, hvor digitalisering er en del af det. Vi kan ikke lykkes uden. Er vi gode nok til at tænke teknologi på tværs af de her problemstillinger, eller deler vi det lidt op i siloer? Er der nogen, der har et bud? Er det dig, Ole? Jeg har noteret mig, hvad Kim siger, og det tager jeg selvfølgelig med, at du gerne vil have et andet tempo. Men jeg vil bare sige, at for mig der har det jo ligget i de udmeldinger, der har været omkring hele den grønne omstilling. Det er jo helt oplagt. En grønne omstilling kan ikke lade sig gøre, uden at vi bruger det ypperste, at vi kan præstere på teknologiområdet. Ingen tvivl om det, og det er der mange virksomheder, der har forstået. Og derfor har regeringen jo også klogt involveret de forskellige erhvervssegmenter til at indgå i partnerskaber. De har indgivet deres bud på, hvordan gør vi det her i praksis? Hvad er det for nogle ting, vi kan tage i anvendelse? Hvor er det, vi skal skrue på stilskruerne i forskellige steder? Og jeg går ud fra, at IT-branchen har spillet sit ind i forhold til at få sat fokus på de ting, som har virkning i dagligdagen. Det har jeg større respekt for end noget glittet papir, som bliver skrevet. Men selvfølgelig skal der også glittet papir til. Og jeg har noteret, at Kim siger, at der mangler en national strategi. Men jeg kan se, at Katarina sidder med det stykke papir, som Tommy Ahlers åbenbart fik produceret. Det er jo ikke forkastet på nuværende tidspunkt. Når der ikke er kommet et nyt, så gælder det gamle jo stadigvæk. Men så kan vi jo altid diskutere, om vi skal bruge nogle flere penge. Kommentar på sagen? Ja. Jeg er nok enig med Kim i virkeligheden, den her der, at penge er der nok af. I 2021 skal der bruges 750 milliarder euro til recovery funds fra EU. Og der er defineret to store områder. Det ene er det grønne område, det andet er det digitale område. Og landene sidder faktisk de næste halvanden måned herunder forhåbentlig Danmark. Og jeg håber, at IT-branchen og alle jer, der sidder her, er en del af det, og planlægger, hvordan de penge skal bruges. Jeg er generalsekretær for Digital Europe, det vil sige, at blandt andet ITB er medlem, men vi har omkring 37.000 digitale medlemmer i Europa. Og vi udkommer faktisk om 3 uger med ikke en strategi, fordi det har vi lavet. Det lavede vi for cirka 1,5 år siden, før kommissionen begyndte at kigge på investeringsområder. Vi laver en plan, der simpelthen handler om konkrete områder, hvor der skal investeres, og vi underbygger det med en lang række projekter, som rent faktisk i dag eksisterer i Europa, som kan være med til at løfte de områder her. Det vil være for eksempel uddannelse, det vil være AI til health-sektoren. En anden ting, jeg vil sige, det er, at Danmark leder faktisk på det her område. Altså, for det første, så kan ingen vinde med AI og data i Danmark. Altså, der er simpelthen ikke data nok, og det er simpelthen for lille sted at lave forretning. Altså, man dør ret hurtigt af sult, hvis man skal lave IT til Danmark. Så der er masser af muligheder for rent faktisk at vokse ud af Danmark, fordi Danmark rent faktisk leder på dataområdet. Og det vil jeg tale lidt mere om, når det bliver min tur. Men der er rigtig, rigtig gode vibes her i Danmark, og rigtig gode muligheder for at lave virksomheder, der er cutting edge. Men I bliver simpelthen nødt til at kigge ud over Danmarks grænser, ellers dør I ret hurtigt af sult. Så er vi tilbage til stigningspointet. Der er masser af penge, det er bare svært at få adgang til dem, og jeg skal bede om korte svar og korte spørgsmål, så vi når hele vejen igennem programmet. Hvor skal vi starte med anvendelsen af AI, hvis vi lige skal tage skridtet fra det store, de store muligheder med kapital? Hvordan kan vi tage det her lavpraktisk og komme i gang? Nogle bud fra salen eller panelet på det?
Jeg kan snakke længere om det her, så det vil jeg meget gerne. Skønt. Jeg tror, at der, hvor det bliver interessant, det er selvfølgelig, der kommer til at være folk i privat erhvervsliv ude på DTU, der kommer til at have deres egen gode idéer om, hvor det her kan applikeres, så de skal nok kaste ud i det, som Cecilie siger. Der skal nok være folk, der kan finde mening med det. Det store spørgsmål i sådan en sag som den her, det er jo, hvad vil vi gerne stimulere? Hvad vil vi gerne fostre? Hvad vil vi gerne være stolte af? Hvad vil vi gerne sætte retning på? Og det bliver det store spørgsmål her. Hvad for nogle konkurrencefordele har vi så i Danmark? Og hvor nemt er det egentlig at komme ud over Danmarks grænser? Og hvem er det nemt for? For det er jo ikke lige nemt for alle. Jeg sidder og arbejder med sundhedsdata. Det er ikke nemt. Det er det bare ikke, fordi jeg kan ikke flytte noget af det. Jeg kan ikke have fået adgang til det. Jeg tænker, det er samme for Stine, og så sidder vi og snakker om, at vi har en sundhedssektor, der er blandt de bedste i verden. Jeg rejser verden rundt, jeg har 200 rejser om året. Jeg ser rigtig mange sundhedssektorer, rigtig mange sundhedsinstitutioner. Og udviklingspotentialet, hvis de lærer hurtigere end os, så er det sådan set ligegyldigt, om vores forspring er 20, 30 eller 40%, for det kan indhentes rigtig, rigtig, rigtig hurtigt. Så vi bliver nødt til at diskutere meget mere, hvad vil vi gerne være rigtig stolte af, hvad vil vi gerne være verdensmester til, hvad vil vi gerne sørge for, at Per uddanner de bedste Superliga-spillere til, eller hvad vi skal kalde dem, i verden, for han kan ikke uddanne dem alle sammen, for så mange penge får de to, desværre ikke. Og det er vores vilkår. Men det kommer til at betyde, at vi skal tage nogle svære beslutninger. Og det synes jeg, vi som danskere skal blive en lille smule bedre til at gøre i offentlig forum, fordi det her, det bliver hårdt. Det bliver ikke os, der får lov at investere i alting på en gang. Det gør det ikke. Og den 1% af forskning, den skal måske dirigere os noget anderledes i fremtiden end over en bred kamp. Godt en tredjedel af vores medlemmer siger nej til ordre, fordi de mangler IT-specialister. Katarina, du har været inde på det her med kompetencer. Hvordan sikrer vi har fundamentet for overhovedet at skabe vækst, overhovedet at få alle de her gode idéer sat i søen? Det ligger mig jo stærkt på sinden som uddannelse- og forskningsordfører og ungdomsuddannelser. Det var faktisk et ordførerskab, jeg rigtig gerne vil have. Fordi jeg synes, at vores uddannelsesområde og vores unge er jo Danmarks vigtigste råstof. Og det er vigtigt her nu, at vi får tænkt det ind i vores uddannelsessektor. Nu skal vi for eksempel se på læreruddannelsen og tage den ind. Men hvordan skal vi lave gode folkeskolelærer i fremtiden? Hvad skal de kunne der? Hvordan skal vi skabe det helt nedefra? Ikke at vi alle sammen skal være sådan asiatisk minded, som man måske kan have et billede af, men vi skal have en god forståelse af, at det bliver en helt naturlig del. Så vi tager styring over teknologien frem for, den styrer os, og frem for, at vi lader det bare gå sådan lidt laissez-faire, når man, hvad er det så, der vinder, det, og der er penge, det må man så ind og have. Jeg tror, det er vigtigt, at vi har sådan en strategi omkring, man kan sige, både pick the winners også, men det er jo mere også, at vi ser på, hvor er det, vi har nogle teknologier, som er modne og flyvningsklare, der sætter vi ind. Hvor har vi nogle teknologier, hvor vi har et stort potentiale, men hvor vi ikke har hverken måske de kompetencer eller adgang, strukturer, nogle ting, der spænder ben. Hvor er det så, vi skal sætte ind der? Og så ligesom få kortlagt det der, og så er vi nødt til at sætte ind. For det kan godt være, at det lyder mange penge derude. Men jeg sad, inden jeg kom herind, i en virksomhed, en stor global virksomhed, der stod omskolelser, omstillelser fuldstændig fra at være et fragtfirma til at være et digitalt firma. Og det er ikke nemt. Og det koster penge. Og det er ikke sådan, at de bare går ud, og det vælter ind med penge til dem. Altså, der er røde tal på bunden. Det er noget, der koster hele tiden det at skulle blive ved med at investere i. Så jeg tror, det er vigtigt, at vi får både tænkt nu, hvordan vi hjælper virksomhed kompetencerne her og nu, omskoling, men også sat ind i vores uddannelsessystem, altså fra folkeskolen, ungdomsuddannelserne, erhvervsuddannelserne. Tænk det mere ind også, hvordan vi laver en digital uddannelse inden for erhvervsuddannelserne, såvel som at få styrket det på universiteterne. Vi har jo kun faktisk to bachelorer, ikke, på DTU og så på det tekniske universitet i AI. Der er stort potentiale. Og så er det kommuner, så der er masser at tage fat på. Men vi kan bare ikke gøre alt på en gang. Og her er vi nødt til at tage nogle svære beslutninger og nogle ordentlige debatter. Der er kø på talerækken her, Christiane. Og så ud til salen igen. Jamen, jeg har simpelthen lyst til at hoppe lidt tilbage til den der digitale strategi, som vi ligger med. Og når udmeldingen er, at hvis den ligger der, så er det vel den, vi kører videre med. Vi ved jo alle sammen godt, at hvis vi ikke snakker om noget, så er det jo ikke rigtig noget, vi rykker på. Så det er faktisk nødvendigt, at vi ser noget også fra regeringen i forhold til at have en holdning til det og lægge en strategi for det. Og en strategi betyder jo ikke kun, at man går ud og siger, nu skal vi bare sætte maks på digitalisering og maks på AI og maks på machine learning. Det betyder også, at man har en strategi for, hvornår man siger nej. Og det hørte vi jo også, der er talt om tidligere, ikke? Hvor vi netop siger, jamen altså først at få stillet spørgsmålene, er det overhovedet en god idé? Og det skal vi bare huske, det er også en del af en strategi. Så når vi laver et papir som det der, så skal der også være en sektion, der handler om, hvor ligger vores grænser?
Vi ser nu, at det, vi bygger rigtig meget af teknologien på, eller har gjort i mange år, kommer jo ud fra den amerikanske vestkyst, hvor nogle primært unge hvide fyre har siddet og bygget nogle produkter og tænkt, det var super fedt. Hvis man ser den film, der ligger lige nu på Netflix, der hedder The Social Dilemma, så kan man se, at de sidder faktisk nu også og stepper lidt tilbage og siger, den der like-knap, vi troede ville være super fed og gøre så meget godt for verden, blev faktisk et nightmare. Og de her refleksioner, der kommer efterfølgende. Og det er jo det, vi skal nu. Nu skal vi jo lægge en strategi, som er ansvarlig helt fra starten af, så spørgsmålene bliver stillet. Så vi skal have en strategi, og vi skal have en strategi, der tager højde for både udvikling, men også for når vi skal sætte stopklodsen ned, og også regulering, som vi ser tech-virksomhederne kalder på. Og jeg hørte også dig tale om det tidligere i forhold til jer. Bare fortæl os, hvad vi må. Ikke? Men skyder vi os selv lidt i foden ved at tale om kunstig intelligens og AI og teknologi i sig selv, med en regering, der ikke har det eksplicit formuleret? Tak for nu, Katrine. Skal vi i virkeligheden være bedre til at tale outcome? Hvad er det, vi vil løse i vores samfund? Hvordan får vi skabt bedre velfærdssystem, bedre sundhed, bedre uddannelse? Har vi en opgave i at lave en strategi, som sikrer, at vi taler om udbytte for samfundet og erhvervslivet, og ikke teknologien i sig selv? Spørgsmålstegn. Mens I grubler over den, så er der en kommentar. Måske kunne jeg være heldig, at der var et godt svar på det. Jeg vil i hvert fald sige, at jeg tror, man skal holde op med at snakke om AI. Prøv at lave en undersøgelse i Danmark om, hvad AI står for. Prøv at spørge dem om, hvad kunstig intelligens er. De aner det jo ikke. Så vi skal jo lige finde ud af, at I talesætte det her på den rigtige måde, og finde de rigtige ord. Og så spørgsmål os om, hvis vi nu lige den her kreds ved godt, hvad AI er og kunstig intelligens. Men husk, at det ikke er for nogen, det er for alle. Det er ikke bare noget for virksomhederne, det her. Jeg er lidt ærgerlig over, at vi har snakket så meget stemt de seneste år på Vestkysten. Hvorfor snakker vi ikke mere Farrell over for Østkysten, eller over for Boston University, eller Harvard, i forhold til nysgerrighed og alt muligt andet? Hvis man kigger på folkeskolen, hvor ligger nysgerrighed på faget? Men det kan fandme lære kode. Altså, det kunne være, at de skulle have nysgerrighed i stedet for. Den finske overvejelse om at lave folkeoplysning omkring kunstig intelligens, synes jeg er enormt vigtigt, og det ved jeg også, der er nogen, der arbejder med herhjemme. Yes. Så jeg tror, at det er et af de steder, vi skal starte. Det er ikke, at kunstig intelligens er ikke noget, vi går til for nogen. Det er ikke noget fra virksomheden. Det er bare det, der kommer. Og så gør det til en national strategi, at ligesom da jeg var barn, der var mine forældre, de talende damer, de var kendt for, at vi havde det her frigørelsen af sex, og vi havde lavdrup og alt muligt andet. Danmark skal være kendt for det land med den kunstige intelligens, med en kritisk tilstand og demokrati. Og der har vi en kæmpe fordel. Vi er 5 millioner mennesker, snakker det samme sprog, har den samme kultur. Hvis vi kan bære det ud i Europa, så har vi en kæmpe konkurrencefordel, hvis det er det Danmark bliver kendt for. Tak. Og mens mikrofonen bevæger sig, Ola, så havde du en kommentar. Og vi gør det jo super kort, for vi har så lidt tid tilbage. Så vær skarpe i jeres spørgsmål og svar. Jamen, jeg tror, mit gode råd til jer, som jo ved en hulens masse om hele det her IT-område, gør det synligt, hvad det er for nogle varer, der er på hylderne, man kan prioritere, og gør det også synligt, hvad det er for nogle effekter, man kan opnå ved at sætte fokus på netop det. I skal ikke tro, at politikerne sidder inde med viden, der gør, at man lige nøjagtigt går ind og prioriterer jeres område. I bliver nødt til selv at gøre opmærksom på det. Og så vil jeg gerne kvittere for den der med, at der er også noget, vi skal vælge fra. Jeg er i stigende grad blevet skeptisk over for den underholdningseffekt, som vi serverer for vores unger i skolerne. At vi alene udstyrer dem med mit foretrukne remedie her, iPad, og så glemmer den sociale del af deres udvikling. Det synes jeg er en bekymring, som kan være med til os at sikre eller sørge for, at den der normale kritiske sans til mange ting, den sætter vi over styr. Så jeg synes, der er mange ting, der skal gøres. Jeg tror bare ikke, I skal forvente, at det bliver gjort af politikerne alene, men det bliver i et samspil. Spørgsmål kort. Vi har rigtig mange, der gerne vil til. Ja, tak. Jeg skal gøre det så kort jeg kan. Jeg hedder Christian, jeg kommer fra Dansk Erhverv. Og til det sidste, du sagde, så har du jo helt ret i, at jeg tror ikke, vi skal snakke om kunstig intelligens og AI for dens egen skyld. Jeg tror, vi skal snakke på det og se, hvad er det, vi gerne vil opnå. Er det konkurrencekraft for virksomhederne? Er det et ansvarligt samfund og en robust offentlig sektor? Og så i forhold til, min kommentar drejede sig faktisk om det sidste emne med kompetencerne. Og der har IT-branchen jo faktisk vist vejen med blandt andet coding class, og som Katarina også sagde. Så det her med at kigge ikke kun på de machine learning PhD'er, som Andreas og Stine skal bruge i deres virksomhed, men også kigge på, hvad kan man sige, både den tidlige del af uddannelsessystemet, og så også
hvad kan man sige, resten af befolkningen, og der har Dansk Erhverv sammen med HK jo faktisk stillet forslag om sådan et digitalt kørekort, som kunne gå på samme model som Elements of AI i Finland. Så det var kommentaren herfra. Og mens der bliver sprittet mikrofon af, ser du det sociale og digitalisering som to forskellige ting, Orla? Nej, det behøver det ikke at være. Og jeg havde sådan set, da jeg var på besøg på Odder Skole, hvor de havde indført iPads til alle ungerne, der synes jeg, de havde fået et middel til at skabe de bedste sociale fællesskaber. Jeg kan bare se, hvordan det er, det går, når vi sidder hjemme i stuen, og børnebørnene er på besøg. Vi sidder i hver sin verden, og de er svære. Vi er svære at råbe op i hver især. Og det synes jeg, vi skal forholde os til, at nogle af dem, der har forstand på det, undervisningsfolk og andre folk, der tænker over, hvordan vi indretter vores samfund og bruger vores teknologi. Tak. Og så nåede der en ren mikrofon til dig. Værsgo. Hej, mit navn er Astrid, og jeg kommer fra Djøf. Og jeg synes, nu er det lidt ærgerligt, Katrine, hun er smuttet, men jeg synes, det er rigtig spændende, det her med kompetencerne. Vi repræsenterer jo samfundsvidenskabelige medlemmer, og har faktisk rejst forslag om både en kortbanestrategi og også en langbanestrategi for netop at opkvalificere samfundsvidenskabelige kandidater, netop med tech-kompetencerne. Nu kan vi jo høre også fra Erhvervsstyrelsen, at det behov er der i hvert fald også. Og helt konkret har vi en idé til et graduate-program, som også måske kunne hjælpe med den her dimittendledighed, vi måske kigger ind i oven på coronakrisen, som vi håber, at der også er lydhørhed over for hos politikerne, hvor tanken jo egentlig er, at virksomhederne kan ansætte og lønne deres medarbejdere, men at den opkvalificering kommer som en slags hjælpepakke, faktisk også betalt af offentlige midler. Og inden vi tager det sidste spørgsmål her, der bliver sprittet af, så vil jeg også gerne stille et spørgsmål til panelet i forhold til lighed og kunstig intelligens eller data. Hvordan sikrer vi bruger digitalisering? Nu har vi jo et af de mest førende lande i verden. Vi har digitalisering stort set ud til alle borgere. Hvordan bruger vi den her konkurrencefordel til at skabe øget lighed? Jamen, der er jo en masse muligheder i kunstig intelligens i forhold til at skabe lighed i sundhedsvæsenet. Der kan vi jo se, at der er en hel del ulighed, selvom vi egentlig har adgang til de samme ting, så kommer det meget an på, hvor man står socialt i samfundet, om man får det rigtige udbytte af det her ting. Og hvis man arbejder med nogle systemer, som ikke kigger på efternavn, eller på alder, eller på køn, så vil man også i ansættelsesprocesser nogle gange være bedre til at finde de rigtige medarbejdere, og ikke have nogen, der sidder med bias. Så det er klart, der er nogle muligheder der. Der er bare også den anden med ulighed. Altså, der er også bare der, hvor profilering, ansigtsgenkendelses- og overvågningsteknologier, ting i den retning, kan føre til øget ulighed. Så der er ligesom to sider af den her mønt, som vi begge to skal være opmærksomme på, og mulighederne er der, men vi skal hele tiden få stillet spørgsmål undervejs. Tak. Og det sidste spørgsmål, så er tiden desværre løbet. Værsgo. Tak for det. Jeg hedder Michael Vagin, jeg kommer fra Nine, og vi er en IT-konsulentvirksomhed, som laver rigtig mange interessante løsninger, blandt andet til det offentlige og til den finansielle sektor. Og en af de ting, Orla, det er faktisk til dig en opfordring, fordi det er slet ikke noget, der koster penge, det er helt gratis. I den måde, vi får lov til at omtale de systemer på, som vi laver, både vi som leverandører, men også I som myndighed, som du repræsenterer med det offentlige, der synes jeg, at vi savner en mulighed for at gøre det meget mere. I de offentlige standardkontrakter står der simpelthen sort på hvidt. Vi må ikke fortælle om noget som helst, medmindre vi får lov til det. Så hver eneste gang, vi skal fortælle om en god løsning, der er lavet det offentlige, også med kunstig intelligens, så skal vi spørge om lov. Og der er rigtig, rigtig få af de offentlige myndigheder, nu Katrine og Erhvervsstyrelsen er en undtagelse, der er rigtig, rigtig få myndigheder, der går ud og fortæller om alle de gode løsninger, der er der. Jeg er sikker på, at det kan hjælpe både os, det kan hjælpe Corti, det kan hjælpe alle andre virksomheder, der arbejder inden for det her felt, at der er nogen, der stiller sig op og fortæller mere om de gode løsninger, der er der allerede. Så det er bare mit håb, en opfordring. Og helt gratis. En gratis opfordring til at runde den her gode debat af. Det kan næsten ikke blive bedre. Tusind tak for jeres super gode spørgsmål. Tak til panelet. Nu har I fortjent en ægte networking pause. Hold god afstand og sprit af, men hyg jer rigtig meget. Vi ses tilbage her 10:45. We'll be right back.
til at tale om eller høre om, hvordan EU kan slå Kina og USA i AI-kapløbet. Jeg vil gerne byde velkommen til vores næste taler, som er Cecilia Bonefeldt Dahl, der er direktør for Europe. Hun kommer ned af trappen der med en mikrofon, kan I høre. Det tror jeg. Giv Cecilia en stor hånd. Tak. Jeg håber, at det virker, det her. Først og fremmest tak, Natasha og Mette, fordi jeg er inviteret her i dag. ITB er også medlem af Digital Europe, og jeg blev lige bedt om kort et par stykker for salen at sige, hvad er det for noget. Det er hovedorganisationen for teknologi, eller digitalisering, vil jeg næsten sige, i Europa. Vi har omkring 37.000 medlemmer, og det består, vi har to kamre. Vi har alle organisationerne, 42 organisationer i Europa, herunder Dansk Erhverv, ITB og DI Digital, og i alle de andre lande selvfølgelig tilsvarende. Og så har vi omkring 110 store virksomheder, SAP, Oracle, Amazon, Siemens, Bosch, men faktisk også i stigende grad medicinalvirksomheder, farmavirksomheder, banker, og det går lynhurtigt. Altså det, vi kalder vores vertikale vækst, er ret ekstrem i øjeblikket, og vi ansætter. Netop fordi, at digitalisering jo ikke handler om kun IT-virksomheder, men i virkeligheden digitaliseringen af alle industriernes forretningsmodeller. Jeg skal tale lidt om AI i en international kontekst, men jeg håber også, at jeg kan få lov til at lige at runde, så det er mere praktiske. Jeg synes jo, en af de ting, vi gør lidt, vi må lidt videre, sådan har det lidt, nu må vi lidt videre. Vi har talt om etik, og jeg vil bare sige to ting, jeg gerne vil have, at I skal huske, når I går herfra. Et, Europa og Danmark har nogle af, nej, ikke nogen af, de har verdens bedste lovgivere. Er der et sted i verden, hvor AI har gode betingelser for ikke og gå helt galt, så er det Europa. Vi passer rigtig meget på. Vi har en meget, meget god forbrugerlovgivning. Vi har datasikkerhed. Vi har GDPR. Vi har fundamental rights. Det er ulovligt at diskriminere i Europa. Altså der er, vi har liability rules, der sikrer, at dem, der rent faktisk laver skade, erstatter dem eller bliver straffet for at lave skade på dem, der er ofrene. Så jeg vil sige det på en måde, at jeg tror faktisk, at vores dialog omkring, hvad kan gå galt, den bør træde lidt i baggrunden, for der er faktisk ikke særlig meget, der kan gå galt. Det er klart, at det er lovgivernes rolle at så finde ud af, hvordan skal man så tolke lovgivningen, hvordan sikrer vi, der ikke er huller og alt det her. Men det er de altså brandgode til, og det skal vi selvfølgelig hjælpe dem med. Men der er faktisk nogle diskussioner, som er væsentlige, i hvert fald lige så væsentlige som den diskussion. Nu har jeg fortalt lidt om, hvem vi er. Nu skal jeg prøve at se, hvad er det, vi laver på EU-plan. Du kan sige, som Andreas fra Korsi godt sagde, så er der ret mange danskere i den her diskussion. Vi har Margrethe, hvis man må sige, på den ene side og på den anden side. Sådan her skal det forhåbentlig ikke være, men som nok en af mine nærmeste samarbejdspartnere, Margrethe sidder med, som er vice president i kommissionen, det vil sige, hun er ret højt på strå. Det er hende, der sidder med hele det digitale område, og selvfølgelig competition og alt muligt andet under sin portefølje. Under hende sidder Breton, som er franskmand. Han er også tidligere administrerende direktør for Atos, en stor infrastruktursvirksomhed i Europa. Og det vil sige, at han ved også ret meget om, hvad han har gang i. Både hvordan man tjener penge, men også hvordan man rent faktisk udnytter de digitale muligheder. Så sidder der Reinders. Han er ansvarlig, du kan sige, han er justitsminister, hvis man kan sige det på den måde. Han sidder med alt, hvad der hedder altså lovgivning, det juridiske lovgivning, og Europa, som er blandt andet har været meget, du kan sige, de der overlapper lidt hinanden der, og som har været meget involveret i det, der hedder Privacy Shield, som vi måske ved, så er hele vores data-transfer-system mellem USA og Europa, det er lige forsvundet sådan natten over her. Så det sidder vi lidt og bokser med i øjeblikket, men det må I få en anden gang. Nå, men det er det team, der sidder dernede. Jeg sidder og repræsenterer industrien dernede, så ja. Der sidder her, ja, alle de virksomheder, der er her. Og hvad laver vi så? Jamen, vi laver selvfølgelig lovgivning, og vi kigger på alle de penge, der bliver delt ud fra EU, og de kommer de rigtige steder hen, blandt andet
til digitalisering. Jeg har personligt været involveret i hele det prælovgivningsmæssige arbejde omkring artificial intelligence. Der blev sat en kommission ned til at arbejde med det under Europakommissionen. Og det var ikke let, men jeg synes faktisk, vi kom ud med noget rigtig godt. Der er kommet en white paper, og nu sidder man så og kigger på, skal der laves konkrete juridiske ændringer i lovgivningen på det her AI-område. Og det kan jeg fortælle en lille smule mere om. Men vi er faktisk ret langt i Europa. Altså, der er ingen andre, der har de her diskussioner. Så for mig er det virkelig et spørgsmål, om vi ikke totalt overregulerer os selv og kvæler os selv i ny lovgivning, fordi vi ved alle sammen, hvordan GDPR bestemt ikke har været en konkurrencefordel for små europæiske SME'er. Er det det rigtige at gøre? Ja, det er det, fordi i Europa gør vi det rigtige, og det er rigtig fedt, men vi skal heller ikke bilde os ind, at vi bestemt at kvæle os selv i problemer, før de overhovedet er opstået. Og jeg mener rent faktisk, at vi har et lovgivningsmæssigt grundlag, der er ret robust. Og vi har rigtig mange lovgivere, som ved, hvordan man tolker det, så det bliver gjort ordentligt. Vores største problem er faktisk, at de samarbejder for lidt. Det vil sige, at Danmark laver deres egen tolkning af det, Sverige laver deres tolkning af det, Tyskland laver deres, og Frankrig laver deres. Og det vil sige, at når man arbejder som en SME, og man gerne vil ud og arbejde med AI, så siger man, jamen jeg gør som det, man gør i Danmark, og så kommer man ned til Frankrig, og så siger de, nej, sådan tolker vi det ikke her. Og det er noget rigtig lort, for at sige det på godt dansk. Og det er en af de ting, vi virkelig prøver fra vores side at tale med det, der hedder Data Protection Authorities, som jeg ikke lige kan oversætte til dansk, men det er sikkert, Katrine kan. Datatilsynet, tak skal du have, og andre lovgivningsorganer, der siger, I bliver simpelthen nødt til at være, gør som vi gør i virksomheden, I bliver simpelthen nødt til at blive et team. Vi er bare så afhængige af, og det var også Andreas, han talte om for Korti, det er så svært at skalere i Europa. I bliver nødt til at hjælpe os til, at I sikrer, at vi har et lovmæssigt grundlag, der er ens, når vi gerne vil skalere i Europa. At vi ikke behøver at tage til USA eller til Kina, for den sags skyld, der er måske mindre lovgivning i virkeligheden, for at simpelthen skalere, fordi det bliver for bøvlet, fordi vi har ikke 50 jurister sidde på bænken og vente på at hjælpe os med at finde ud af, hvordan vi navigerer i alt det her fantastiske lovgivning, I har lavet. Så det er den opfordring, jeg vil sige. Lad være med at lave så meget nyt, guys. Prøv at virkelig arbejde med det, der er. Arbejde med jeres lovgivere og sørg for, at de arbejder på tværs af de europæiske grænser, hvor I gerne vil vokse hen. Hvad kom vi frem til i den her gruppe? Vi definerede 7 principper, som også er lavet helt ned til en jeg er meget praktisk menneske, så jeg synes, at vi skulle lave sådan en checkliste over, hvad som virksomhederne kunne lave, kunne analysere ud fra, at sige, når vi går ind og udvikler AI, hvad er det så for nogle principper, og hvad er det for nogle spørgsmål, vi skal stille os selv? Så der ligger faktisk en checkliste, hvor man kan gå ind og sige, har jeg transparency of my algorithms? Kan jeg rent faktisk se, hvad jeg har lavet? Ved jeg, at der er human agency and oversight? Ved jeg, at jeg har testet mine data for non-bias? Og der er jo rigtig mange af de store virksomheder, der er rigtig dygtige til det her, og allerede er begyndt at udvikle standarder på det her. Og det tror jeg også bliver en konsekvens, det er, at vi kommer til at kigge på standardisering af hele det her område, og så selvfølgelig i nogle højrisikoområder, måske lovgivning, eller tolkning af eksisterende lovgivning. Så nok om det, men hvis I vil have adgang til den her checkliste, så er jeg sikker på, at Natasha ville kunne give jer den, fordi hun er selv vice chair i vores AI-gruppe. 3 minutter kan jeg simpelthen ikke klare mig på. En anden ting, jeg vil have til at huske, det er, at lige nu, altså som lige nu, hver gang jeg hører ordet strategi, så bliver jeg simpelthen rockertræt. Altså, hvis I laver flere strategier, så bliver jeg simpelthen så træt. Nu synes jeg, I skal lave en plan. Jeg synes, det er jo sådan lidt, vi forretningsfolk, vi ved godt, at på et eller andet tidspunkt, så kan vi sgu ikke strategier så ud af mere, så dør vi af sult, ikke? Eller så er vi ude af markedet. Så jeg tror, man virkeligheden skal gøre det, man sætter sig ned og laver en plan. Hvor vil vi gerne have pengene? Hvad er det for nogle penge? Og hvad er det for nogle stakeholders, der kan gøre noget? Hvad er det for nogle uddannelsesinstitutioner, der skal gøre det her? Og hvad er det for nogle samarbejdspartnere, vi har uden for Danmark på de her områder? Det tror jeg i virkeligheden er der, vi er praktisk. Hvordan skal vi bruge de her 750 milliarder euro, som bliver bøffet ud fra EU, og de skal bruges, altså det er et privilegie, altså jeg kunne hurtigt finde nogle idéer, ikke? De skal bruges næste år.
Så det er nu. Altså det er ikke sådan noget med, lad os lige lave en strategi, og så taler vi om, at sådan her. Nu, lav en plan. Lav, hvad er det for nogle områder? Hvad er det, I gør på det digitale uddannelsesområde for at sikre, at alle de mennesker, som rent faktisk skal være ude på arbejdsmarkedet og hjælpe de digitale virksomheder, men også resten af industrien? Hvordan er det, vi får løftet dem? Hvordan vi får omskolet dem? Og som jeg sagde, der udkommer om 3 uger et katalog for os med konkrete områder og konkrete projekter til inspiration. Og jeg håber, at der bliver nedsat en lille kommission omkring Katrine og omkring de andre lovgiver, hvor I simpelthen kan hjælpe finansen med at lave en investeringsplan, så vi ikke behøver at snakke mere, men at der kommer penge og mennesker og projekter på bordet. Ja, og så husk lige en ting. Danmark er Europa. Altså når I bruger Google, så er halvdelen af de billeder, det geodata, I har, det kommer fra europæiske satellitter. Vi er super gode til data i Europa. Vi har nogle problemer på health-området, men ham vores kære Breton, som jeg fortalte om før, han har lige postet milliarder af kroner i at få lavet European Data Space for Health. Det vil sige, at om et års tid, så har vi rent faktisk, hvad de har i USA og har haft længe, men lavet af privat sektor, et fælles dataspace for health data, som er GDPR compliant, som vi ved, vi kan tilgå. Så prøv at lade være med at prøve at gøre noget nyt i Danmark også igen. Prøv at hoppe på den vogn, tag lederskabet. Danskerne er skide gode til at få ting til at ske. Pres på, engager jer i det arbejde omkring de her dataspaces. Vi vælter i kvalitetsdata i Europa. Det er kun et spørgsmål for det samlet. Og det er ikke nok at samle data i Danmark. Og det har vi allerede gjort, og det offentlige har jo stillet en masse også virksomhedsdata, som Katrine talte om, til rådighed. Få snabel ned i de data der, og sørg for at få nogle skalerbare virksomheder, som din for eksempel, som må være total no-brainer at investere alle sine penge i. Ja, men så er det også derfor, at jeg lige skal bruge dig lidt senere, fordi du skal fortælle en historie. Nu svarer jeg på det sidste spørgsmål, før at jeg giver Natasha dårlige nerver, fordi jeg går over tiden. Der er sådan en, vi siger, US got the money, China got the data, and Europe got the regulation. Det er faktisk, altså, joken er lidt en joke, ikke? Men det er faktisk ikke helt rigtigt. Jeg vil sige, måske er de to faktorer, vi i virkeligheden mangler, det er accessibility of data, altså at få adgang til de her dataspaces, og så flere penge på bordet. I hvert fald flere samlede midler, mere strømlignet mod nogle enkelte store projekter, hvor vi kan lave en forskel. Vi har en ret god chance, men det kræver, at vi prioriterer, at vi ikke ved det hele, og at vi tager lederskab, ikke i Danmark, men på europæisk plan, og rent faktisk få det her til at ske. Så med disse ord, lad det være det sidste, og så håber jeg, at der er en masse spørgsmål. Det når vi nok ikke en masse af. Kan I høre mig? Jeg synes, lyden er gået helt af mig her. Kan I høre mig? Nej. I kan godt høre mig, når jeg taler højt, men det er ikke mikrofonens skyld. Der er et eller andet, der nå, kan du, meget, meget højt. Hvad med den der? Jeg har et spørgsmål. Nå, den her virker heller ikke. Vi når desværre ikke så mange spørgsmål. Den er gået. Se, den her virker heller ikke, så det, jeg taler bare højt. Jeg tror, lyden er gået i hele rummet. Det tror jeg faktisk ikke, jeg gør det et stykke tid. Det er godt, at vi kan råbe så. Jeg håber, I kan høre os i kontorerne eller stuerne. Når vi nu er så dygtige, som vi er i EU, hvad sker der i den situation, hvor Kina eller USA er førende inden for kraftforskning, og måske har en kur, som vi enormt gerne vil have fingrene i, men det måske er lavet over nogle forhold, som vi ikke synes er gode? Mister vi så den her adgang, altså lige adgang og lighedsmuligheder i forhold til de løsninger, fordi vi holder fast på det etiske? Hvordan balancerer vi det, at verden i virkeligheden er forbundet, når det handler om outcome, at vi ikke kan være så heldige, fordi der måske andre, der ikke er det? Hvad sker der så med os? Sådan er det jo. Altså, du kan sige, udvikling og forskning og økonomisk magt. Nu blander du sådan lidt det geopolitiske med det virksomhedsmæssige. Altså, du kan sige, det er ulovligt at bringe teknologi, der ikke er overensstemmelse med GDPR på markedet i Europa. Så det er sådan set meget let, kan man sige. Men lad os nu sige, at de rent faktisk er GDPR compliant, at de overholder alle regler. Så er vi jo et åbent marked. Men jeg tvivler på, at der vil komme nogle produkter på markedet, som decideret er i uoverensstemmelse med vores lovgivningsmæssige framework. Det kommer ikke til at ske, fordi så bliver de straffet. Det må man ikke, og sådan er det. Men fordi de er lavet på en anden måde, hvis så længe de er lavet under de forudsætninger, som vi har i Europa, så er Europa jo en åben økonomi. Men det er jo den perfekte verden. Nu tænker jeg den verden, hvor
de måske ikke har opfyldt de her kriterier, bliver vi så sat af? Fordi vi kan jo se, hvem det er, der fører kapløbet både på investeringssiden. Det er jo i USA. Ja, altså hvis de er dygtigere end os, ligesom at på cloud og alt muligt andet, der har vi jo haft amerikanerne, som har været dygtigere end os. Sådan er det jo. Altså, dem, der er dygtigst på teknologi, leder jo de teknologiske landvindinger, der er. Sådan må det jo være. Altså, så kan vi jo godt sidde og sige, men det vil vi ikke have. Men så må vi jo skynde os at være lidt bedre, har jeg næsten sagt, ikke? Altså, men der kommer jo ikke til at ske det, at der er nogen, der kommer med teknologi, medmindre vi banker op og overtaget, og der er hostile takeovers af hele verden, har jeg næsten sagt, ikke? Så står vi i en anden situation. Men det kommer jo ikke til at ske, at der kommer ulovlig teknologi på markedet i Europa. Så vil man jo skride ind. Det var selvfølgelig heller ikke min pointe, vi skulle have ulovlig teknologi. Der er mere og mere, at vi er jo forbundet, så, ja. Så det kan jo også være svært at blive... Og Danmark er for lille til at tænke Danmark. Altså, man er simpelthen nødt til at tænke noget scale her. Og det er i virkeligheden vores største udfordring i Europa. Ikke vores kvalitet af data eller vores lovgivningsmæssige grundlag. Tak, og tak for et godt indlæg. Stor hånd til Silja. Undskyld, jeg lige missede et spørgsmål fra salen. Nu skal vi nemlig over til noget helt andet, men vi har også lidt tid efter, så hvis du har et godt spørgsmål, så ved jeg, at de gode folk er blivende. Kan AI føle, Cecilia? Cecilia, undskyld. Det skal du give os et bud på. Som kunstner og AI-kunstner, så har du bevæget dig ind på et lidt andet aspekt af kunstig intelligens, og det skal vi nu høre meget mere om. Har du en mikrofon, der virker? Jamen, det er jo spændende. Det får vi at se lige om lidt. Jeg vil hellere tage den her, hvis den virker. Lad os prøve. Teknik, altså. Jeg elsker det altid, det vi står og snakker om sådan nogle høje emner som machine learning og så videre, så kan vi aldrig få teknikken til at virke på lavpraktisk. Har jeg lyd på? Smukt. Ja, den kan jeg nok hænge herovre. Hvis nu jeg fikser det, så taler du bare. Jamen, jeg tænker, vi bare lige sætter den her. Du kan sætte den i den her. Sådan. Så er teknikken også klar, forhåbentlig. Jeg hedder Cecilie Brunner Falkenstrøm. Jeg er kunstner, der arbejder med kunstig intelligensteknologi eller machine learning. Er der stadigvæk lyd? Jeg synes, den falder lidt ud. Ellers siger jeg lige til, ikke? Godt. Smukt. Jeg er uddannet og har studeret i London på Kunstakademiet derovre og laver sådan det, man kunne kalde digital kunst eller new media art, altså kunst, hvor jeg bruger teknologi til at skabe de her interaktive oplevelser, som jo på mange måder har til hensigt at få os mennesker til at reflektere over vores relation til selvfølgelig teknologi, men samtidig også at få os til at reflektere over, jamen i de her nye teknologiske landvindinger, der bliver skabt, hvad er det så egentlig for et billede eller et spejl, det giver på os selv som mennesker? Jeg har skabt en lang række artificial intelligence personaer, altså sådan nogle personer, man taler med, ligesom I tænker, man kan tale med Siri og Alexa. Selvfølgelig er det kunstværker også, så det vil sige, at de kan simulere en højere grad af selvbevidsthed, af følelsesmæssig intelligens og agency, altså at mine kunstige intelligenspersoner, de kan ville os noget. Og det, jeg er meget optaget af ved at skabe de her personer, det er selvfølgelig, jamen, i kunsten har man jo en unik mulighed, som man ikke har så mange andre steder, og det er, at man kan tillade sig at forestille potentielle fremtider frem. Vi kan altså tillade os at lege med en virkelighed, som måske ikke helt er der endnu, men som vi kan se konturerne af fra det ståsted, vi står i dag. Og det synes jeg var meget oplagt, særligt når vi for eksempel er inden for det her felt, fordi et eller andet sted, så er det jo en udvikling inden for teknologien, som går enormt hurtigt, og det ved vi alle sammen, og i dag så taler vi om AI, og vi når vel nærmest lige at få lavet nogle regler og nogle planer, forhåbentlig også, som Cecilia snakkede om. Og så hvad så? Hvad taler vi så om i morgen? Hvad taler vi om 3 år? Det taler vi måske om noget andet. Så derfor så har vi jo sådan en tendens til, at måske nogle gange som politikere og lovgivningsorganer, at være en lille smule behind. Og i kunstens verden, der har vi jo så en anden force, fordi der har vi nemlig muligheden for at være lidt på forkant. Vi kan endda tillade os at være lidt på forkant i forhold til, hvad der overhovedet er muligt i dag. Og det arbejder jeg med min kunst, hvor jeg bruger førende machine learning-teknologi, og så tillader jeg mig at indbygge nogle elementer af fiktion, som gør, at vi forhåbentlig på en eller anden måde kan få skabt et rum, hvor vi kan forestille os de her potentielle fremtider frem, og hvor vi dermed kan få en
dialog omkring, jamen, hvad er det egentlig for en fremtid, vi ønsker at skabe sammen. Fordi noget af det, der også har været meget fokus på i dag, som jeg er meget enig i, det er det her med, jamen, et eller andet sted, teknologien skal jo ikke være et mål i sig selv. Jo, det er da fedt at have ny teknologi, og det er fedt, fordi det giver os konkurrenceevne osv. osv. Men at the end of the day, hvad er det egentlig, det handler om? Jamen for mig i hvert fald, så handler det jo om, at vi som mennesker og som samfund skal arbejde med at tænke sammen omkring, hvad er det gode liv? Hvad er det for nogle liv, vi ønsker at leve nu med teknologi? Hvad er det for nogle liv, vi ønsker at leve sammen med teknologi i fremtiden? Og noget, som jeg tror er rigtig, rigtig vigtigt i det her felt i dag, og nu mener jeg ikke jer, fordi I er jo meget inde i det her felt, alle sammen går ud fra, men nu mener jeg helt almindelige mennesker, det er det her med, at på en eller anden måde, så er det lidt abstrakt at forholde sig til. Jeg tænker tit på, at det minder lidt som, hvis vi går 10-20 år tilbage og taler om global warming, ikke? Det er sådan lidt en abstraktion, det er svært at forstå, når vi kigger ud af vinduet, så ligner alt sig selv. Så hvordan får vi skabt en urgency og en sense of urgency i helt almindelige folk omkring, at det faktisk er sindssygt vigtigt, at vi i langt højere grad som almindelige mennesker begynder at forholde os til de her problematikker og spørgsmål, der er relateret til kunstig intelligens, teknologi, machine learning, data, biotechnology osv. Fordi det er jo ikke nogle teknologier, som det kun er IT-virksomheder, der arbejder med. Altså jeg tror meget almindelige mennesker, de har sådan en følelse af, det kender jeg også selv, som er sådan en, nå, men det er jo også Silicon Valley, det finder de ud af derovre, eller politikerne i EU, de må lave nogle regler. Jeg ved intet om det her, det har ikke, jeg ved godt, det lidt har noget med mig at gøre, men måske ikke så meget, men jeg ved i hvert fald ikke noget om det, og jeg forstår det ikke, så jeg må gøre sådan her. Jeg kan ikke tage stilling til det. Sådan tror jeg, der er mange almindelige mennesker, der har det. Og et eller andet sted synes jeg, at det er jo et stor udfordring for os som samfund, og særligt også de her politiske fora. Fordi vi har jo alle sammen noget med det her at gøre hver dag. Vi er jo alle sammen på mange måder de data points, eller de datasets, som de her algoritmer hver dag lærer på. Vi er alle sammen en del af en digitaliseret tidsalder, hvor vi som samfund og som mennesker hver dag interagerer med algoritmer, som bruger os til at tage et stort perspektiv på, jamen, hvor er vi på vej hen, hvad er det for et samfund, vi skaber sammen, som bruger de her teknologier til at kunne give os nogle services og nogle produkter, der er skræddersyet til os som mennesker. Og det er jo alt sammen meget fint på mange måder, og det giver os jo nogle unikke forser, og det giver os også nogle unikke muligheder som mennesker for at tage det næste skridt. Men samtidig er det jo også meget vigtigt, at alle mennesker i langt højere grad begynder at være meget mere vågne på, jamen, det vedrører faktisk mig som almindelig menneske. Det er faktisk min hverdag, vi taler om her. Det er ikke noget, der sker i Silicon Valley, eller der sker nede i EU, eller der sker i virksomheder uden for mig. Det er noget, som er en del af min hverdag, og det er noget, som jeg i langt højere grad skal begynde at forholde mig til. Og det er jo så der, hvor jeg synes, kunsten har en unik rolle. Fordi på mange måder, så bliver det jo nemt en meget intellektuel øvelse at begynde at forholde sig til machine learning, eller neural networks, altså neurale netværk, big data, og hvad er det, alle de her algoritmer. Det er meget svært at forstå. Men der kan kunsten jo komme ind med noget, som man ikke kan på så mange andre måder, fordi kunsten er rigtig god til at bringe vores følelser i spil. Og hvis der er noget, der skal gøre, at vi får en sense of urgency, der gør, at vi som almindelige mennesker kan få en følelse af, okay, det er faktisk vigtigt for mig det her, så tror jeg, det er, at vi bliver ramt på vores følelser, at vi oplever, Gud, det ved jeg da ikke helt, om det er den virkelighed, jeg vil leve i, eller det var da spændende, der blev jeg fascineret af det, men hov, der var der også noget andet, end jeg lige havde regnet med, der skete. Så den måde, jeg arbejder med det på i min kunst, det er det her med at skabe de her personer blandt andet. Og et af mine kunstværker hedder Frank. Og Frank er et kunstværk, som har vundet The Lumen Prize, som er en af verdens førende priser inden for digital kunst internationalt. Og Frank er sådan et form for sådan moderne orakel, kan man sige, så man kan stille den spørgsmål, som er relateret til livet og døden. Og noget af det, jeg er meget optaget af i det her værk, det er jo det her med, jamen, hvad er det for en form for sådan iboet længsel, der er i vores tid omkring det fantastiske, de her algoritmer kan gøre. Der er næsten, jeg ved ikke, om I kan, Frank, mit værk er opkaldt efter Frankenstein, og jeg tænker, mange af jer kender værket, eller kender Frankenstein, novellen af Mary Shelley, og mange vil også tænke, om Frankenstein, det er det der monster. Men det er det jo faktisk ikke, fordi Frankenstein i novellen er jo faktisk Victor Frankenstein, som er den her videnskabsmand, der gerne vil bestå life upon lifeless matter. Og det, der er interessant i den novelle, det er, at rigtig meget af den handler omkring Victors egne refleksioner omkring det her fantastiske, nye,
post-human being, som han er i gang med at skabe. Og det handler om al hans sådan romantisering omkring, hvordan han som skaber er i gang med at skabe noget, der ligger ud over ham selv, og måske kan hjælpe med at forstå ham selv bedre, eller hjælpe med at føre menneskeheden til et nyt stadie. Og på mange måder, så synes jeg også i dag, at der i vores tid ligger lidt sådan en form for sådan romantisering omkring, hvor fantastiske de her machine learning-teknologier er. Og jeg er godt klar over, at mange herinde forholder sig meget til etik og ting relateret til de her spørgsmål. Hvis vi går ud i den brede befolkning, så har virksomhederne, nogle af de førende virksomheder inden for det her felt, haft stor succes med at på en måde i tale sætte kunstig intelligens, så der næsten er sådan en forforståelse i dag om, at det er jo sådan nærmest en superintelligens, der kan vide meget mere om, og meget bedre, end vi kan som mennesker. Og et eller andet sted, så er det jo nogle fantastiske teknologier, og de er jo sindssygt gode til at se mønstre på tværs af store datasæt, som vi som mennesker slet ikke kan overskue. Men samtidig er der jo også, det er jo nogle meget begrænsede felter, de her teknologier arbejder indenfor. Og derfor så ligger der jo, når man får skabt en forforståelse i folk i, at de kan meget mere, end de måske nødvendigvis kan, så ligger der jo også nogle store muligheder for forførelse. Og det er noget af det, jeg arbejder meget med i mine kunstværker, det er det her med, at man på en eller anden måde som menneske selv, fordi man har nogle meget store forventninger til, hvad de her teknologier kan, så kommer man faktisk til at tilskrive dem meget større egenskaber, de har. Og det er jo meget, så for eksempel i min Frank, så kommer man til at tilskrive den alle mulige egenskaber af, at den kan hjælpe os med at forstå vores menneskeliv bedre osv. osv. Men at the end of the day, så er det jo bare en dum algoritme. Og det tæppetrækker jeg jo selvfølgelig væk under folk, og det hensigten er ligesom at få os til at reflektere over, hvor let vi faktisk bliver forført af de her teknologier og fortællingerne omkring de her teknologier, fordi vi alle sammen har en længsel efter, gud hvor ville det være fedt, hvis vi kunne skabe en algoritme, der kunne hjælpe os med at kurere alle mulige sygdomme, og det kan de også hjælpe med os på nogle punkter, men vi skal passe på med, at vi ikke bliver forført af, at det er meget længere, end det er. Hvor kunne det være fedt, hvis de algoritmer kunne hjælpe os med at se, hvordan er det, vi kunne lave sådan en algoritme, der kunne have sådan en politisk diskurs, der måske kunne finde sådan en rationel konsensus, der kunne gøre, at vi bare kunne have sådan et superdemokrati i hele verden. Nu karikerer jeg ikke, men der ligger jo sådan nogle, på en eller anden måde iboet håb omkring, at vi kan sætte de algoritmer til at nå frem til nogle ting, som vi mennesker faktisk har svært ved selv at nå frem til. Så jeg kan lige sige kort om noget af mit andet kunst. Det er, jeg har lige ved at lave sådan en AI-ballet, som jeg laver sammen med Dansk Danseteater og Det Kongelige Teater og Nationalscenen i Paris. Den får premiere på Store Scene i København næste år. Skulle faktisk have premiere her i maj, men så kom COVID-19, så bliver det næste år. Og det, der er interessant her, det er jo det der med, hvordan kan man i et kunstnerisk rum på en måde begynde meget mere at arbejde med at iscenesætte, at vi som mennesker er de her datapunkter, at vi lever i en verden, hvor vi hele tiden bliver tracket, så vi har trackere på de her balletdansere og sensorer på dem, og så bliver de tracket, og så giver de feedback til algoritmen, som så kommunikerer sig gennem dem gennem en menneskes stemme, og skaber den koreografi, som de så skal bevæge sig rundt i forhold til. Og hvad er det, der sker, når vi som mennesker hele tiden er de her data points, som på en eller anden måde kommer ind i et form for metaview af algoritmen, men samtidig er algoritmen jo totalt begrænset af de menneskelige skaber, der har skabt den. Så den er jo ikke et form for neutralt objektivt sted, hvorfra den ser for eksempel være en god koreografi. Den er jo begrænset af det data, den er, skabt, har lært på. Et andet af mine kunstværker er det her, jeg lige vil vise jer nu, en lille fli af. Og det er et kunstværk, som er inspireret af COVID-19, og det, som jeg har gjort her, det er, at jeg har været optaget af, at jeg synes meget, jeg ved ikke, hvordan I har det, men det har i hvert fald været min klare oplevelse, at på mange måder, så har der været rigtig meget snak under COVID-19, og der har ikke været så meget dialog. Der har været rigtig mange politikere, der har været rigtig mange organisationer, der har været rigtig mange mennesker, som har meldt alt muligt ud. Men på mange måder, så har det også været svært, i hvert fald for mig som almindelig menneske, at tænke om, hvad er det rigtigt, og hvad er COVID-19 overhovedet, og hvem har skabt det, hvor kommer den fra, og hvad er årsagen til det, og gør vi de rigtige ting, og nu skulle vi gøre det, og så er der de her initiativer, der er blevet meldt enormt meget ud, og det har tit for mig i hvert fald føltes som sådan en form for skyttegrav, hvor folk bare har stået med udmeldinger, men der ikke har været så meget dialog. Så jeg tænkte, okay, hvad vil det egentlig sige at have en dialog? Så derfor så har jeg sammen med mine softwareudviklere trænet to neurale netværk. Det ene det er trænet på Donald Trumps udtalelser omkring COVID-19.
Og det andet, det er trænet på generaldirektør i WHO's Tedros udtalelse om covid-19. Og man kunne jo sige, at WHO og USA's præsident, de må da virkelig have kommunikeret meget omkring det her. Men det, der er interessant, det er, at jeg synes netop, deres kommunikation på mange måder har været netop præget af de her envejsudmeldinger, og der ikke har været så meget dialog. Så hvad sker der egentlig, hvis man sætter de her to diskurser til at tale med hinanden? Og det er så det, jeg gør i det her kunstværk. Og det kan jo tale i al evighed. Og samtidig så kan man så som bruger komme med user input. Og så fordi algoritmen det er baseret på GPT-2, hvis der er nogen af jer, der er machine learning entusiaster, så fortsætter algoritmen selvfølgelig derfor det input, den får fra den anden, og så kører det derudad. Og så kan man også som bruger give nogle input, og det påvirker selvfølgelig, hvad vej de andre kommunikerer i. Den er lige nu udstillet på Ars Electronica, som er den førende digitale kunstfestival i Europa. Og det vi skal se nu er, altså det foregår live på en webpage, men jeg har bare lige sådan en lille video med, fordi jeg tænkte, det var lidt mere IT-sikkert her. Så den skal vi lige prøve at se, om jeg kan få til at spille. Er det bare en enter? Det er det. The coronavirus is a hoax. I don't believe it, but I also believe that some people are suffering because of it. As of today, the global amount of confirmed cases of COVID-19 is 1,248. It's severe, but we will update with any numbers that come in the future. I think you've got a lot of people dying, you know, people coming and going, and you don't get the numbers right at the end of the day. But it does serve us, it does help us, but we can try and actually take care of these people. Yeah. Thank you. Thank you. Thank you for joining us. And we thank you. There's a solution. You know, there are people that sit, have some patience before we go too far. At the end of the day, a simple piece of candy, which, you know, can take on many other elements. I would like to assure you, we have been implementing the intervention every day since January. There have been some important developments in our war against the Chinese virus. We will achieve very, very high levels of safety for our military personnel and its citizens. Jeg vil bare gerne have hjemmesiden, ja. Så noget af det, jeg jo selvfølgelig gerne vil med det her kunstværk, det er jo at pege på, at hvad sker der egentlig, når vi begynder at kunne køre alle de her big data sæt sammen og have et neuralt netværk, der kan finde mening og mønstre i dem. Der kan jo godt ske det, at fordi de her datasæt er baseret på mennesker og menneskelig kommunikation i det her tilfælde, at de her algoritmer på en eller anden måde får indbygget en form for menneskelig irrationalitet. Og det er noget af det, jeg er meget optaget af, det er det her med, jamen, hvad sker der, når algoritmer kan simulere menneskelighed? Hvad sker der, når algoritmer kan simulere følelser? Hvad sker der, når algoritmer kan få en form for irrationalitet? Og for i langt højere grad at begynde at forholde os til de her ting, så har jeg sammen med Niels Sibrandsen, som nogle af jer sikkert kender, iværksat et non-profit initiativ, som handler om det 18. verdensmål. Fordi I kender sikkert alle sammen FN's 17 verdensmål, og det der jo er lidt sjovt med dem har vi her, det er, at nede hernede i hjørnet, i det nederste hjørne der, der er jo ligesom en firkant, hvor der er plads til et verdensmål mere. Og noget af det, som vi er meget optaget af, det er det her med, jamen et eller andet sted, så fylder teknologi alt for lidt i verdensmålen. Selvfølgelig er der mange, der arbejder med, hvordan kan vi løfte de her verdensmål gennem teknologien. Men vi synes faktisk, at teknologi i langt højere grad kunne have sit eget mål. Og en anden ting, som så er, det er, at det kunne jo godt have så heddet Sustainable Artificial Intelligence eller et eller andet, det her verdensmål. Men noget af det, som vi rigtig gerne vil pege på med det her verdensmål, som så hedder Life with Artificials, det er, at det handler jo om hele tiden at sikre, at vi laver en teknologiudvikling med mennesket i centrum. At vi får skabt biotechnology, robotics, artificial intelligence, måske lige om lidt artificial mindsets, der kan have irrationalitet og simulere menneskelige følelser. At vi i langt højere grad får skabt en debat omkring og
et fokus omkring, at det er jo fedt med teknologiudvikling, men vi skal altid have fokus på, at det er mennesket, der skal være centrum i den her udvikling. Så det vi gør med det 18. verdensmål, det er et globalt initiativ, hvor vi bringer kunstnere, virksomheder, forskere fra store forskningsinstitutioner, mennesker, politikere osv. sammen til faktisk i langt højere grad begynde at have en debat omkring, jamen, hvad er det for nogle muligheder og udfordringer, der er inden for det her felt, og så bruger vi så kunsten som løftestang, fordi som jeg startede med at sige, kunsten har jo den her unikke mulighed for at forestille sig fremtiden frem, og derfor så kan vi faktisk tillade os ved at bringe kunsten ind i det her felt og lave nogle oplevelser af potentielle fremtider, der kan få os til at reflektere over, hvor skal vi alle sammen hen sammen. Så jeg håber, at I vil gå ind på globalgoal18.com, og hvis der er nogen af jer, der har lyst til at være med, så send mig en mail. Min e-mail står derinde. Det er cwf@mindfuture.ai. Send mig en mail, og så vil jeg elske at snakke med jer, og håber, I vil være rigtig meget ved. Det er et internationalt initiativ, og det er vigtigt, at vi også har en god dansk front inden for det. Tak. Tusind tak. Signe Valdstrøm. Se, om den er bedre. Kan I høre mig? Måske. Sådan. Nu skal vi til dagens sidste indlæg. Vi skal fra følelser over til Bent. Der blev talt om nogen, der skulle kissemisse med dig. Jeg tror, det var Henrik fra BotXO, men jeg tror, du tager os et helt andet sted hen, ikke? Der er jo ikke alt det her følelser hos dig. Præcis. Hvad det her angår. Præcis. Så, vi skal tale om... Ja, vi skal simpelthen tale om egentlig... Jeg har egentlig taget det udgangspunkt, at vi skal tale om det, som konferencens overskrift er, nemlig hvordan skaber AI egentlig værdi for samfundet. Så jeg vil lynhurtigt løbe igennem nogle eksempler på det. Og jeg er selvfølgelig meget, meget taknemmelig for IT-branchen her. Jeg står her som formand for IT-branchens digitaliseringsudvalg inden for erhverv. Men ellers er jeg jo en mere eller mindre ydmygt computer scientist, som egentlig i sin tid blev uddannet inden for AI. Og som leder sådan en mindre her af AI-developer i KPMG Newtek. Så jeg har jo lige, jeg er jo glad for, at vi lige så vores AI, vores Niaki. Altså nu blev det nævnt, at vi mangler nogle vores Niaki, og Cecilia er helt sikkert en af dem, som jeg synes, vi kan være stolte af. Der blev også nævnt fra Claus Balslev, at vi ikke rigtig kan tale om vores cases. Jeg skal lige se, hvor klikkeren er den her. Men der er jo faktisk en række af dem, så lad mig lige hurtigt lige løbe igennem nogle gode. Vi så lige Andreas fra Corti. Det her det er jo et super godt eksempel på, hvordan vi skaber værdi. Altså ved at bruge machine learning, jamen, så er det altså muligt, når man ringer ind, og så meget hurtigere diagnostisere en person, som har hjertestop. Det kan AI simpelthen gøre, og gøre det bedre end de eksperter, der sidder på telefonen, og det redder ganske enkelt menneskeliv. Det er jo det, som Corti beskæftiger sig med. Vi har også til trafik, vi kan sikre trafikken ved hjælp af AI, vi kan følge hele strømmen, vi kan sikre miljøet. Nogle har måske set de her miljøzoneskilte, der pludselig er kommet op. Jamen det er jo fordi, der foregår en registrering der ved hjælp af AI, hvor man så kan se, hvilke miljøbelastende biler kører ind i de store byer. Det er jo reelt en betalingsring, der i stille og roligt er blevet opført der, uden der er nogen, der har lagt mærke til det. Men det er jo igen AI, der sørger for at lave en nummergenkendelse på de her tunge biler, og på den måde lægge en afgift på dem. Rigtig smukt, rigtig godt for miljøet og rigtig godt for samfundet. Vi har omkring bias igen. Jamen, der er sådan en sjov omvendt slev ting, der kører, som handler lidt om, jamen, vi skaber bias ved hjælp af AI. Nej, altså egentlig ikke. Altså rent faktisk, så er det nærmest modsat. Bias, det bliver skabt af os. Og når AI finder den bias, så er det fordi, at vi selv har udført den i rigtig, rigtig lang tid. Når vi ikke ansætter kvinder til anden lag inden for bank, for eksempel, jamen, så er det jo fordi, at den kan se, at der er ikke nogen af dem, der har været i anden lag, som nogensinde er rykket op i første lag. Så derfor så vil man så ikke ansætte dem. Jamen, det er jo netop det, vi kan bruge AI til. Vi kan bruge AI til at fjerne bias i virkeligheden. For første gang nogensinde. Igen, rigtig godt for samfundet, rigtig godt for diversiteten. Vi har robotterne her, den simple AI, det som i gamle dage hed Goofy, Good Old Fashioned AI, hvor du simpelthen har regelbaseret AI, software-robotter i industrien, i virksomheder over det hele, og selvfølgelig også i offentlig sektor. Jeg har lige taget den her fra Statens Administration, fordi jamen, det, de laver der, det er jo, at de har lønudbetalinger i stor stil, og det skal selvfølgelig være korrekt, det skal være til tiden og regelmæssigt rigtigt. Og det, de siger, jamen fint, vi har smidt nogle robotter ind her, nogle software-robotter. De er så i øvrigt ikke alene korrekte, men de kan gøre det 6 gange hurtigere og 99% billigere. Og igen, det er selvfølgelig en enorm samfundsgevinst, at vi kan gøre det, og vi kan være compliant og samtidig meget effektive, hvis vi endelig kan få lov at gøre det her. Og
yderligere et eksempel her fra robotterne, det er jo så de fysiske robotter, igen styret af AI, netop dem, som er intelligente, de lærer selv, man kan vise dem, hvordan man gør tingene, og så kan de bruges i industrien, og så siger man nok, jamen det her, det kommer til at miste arbejdspladser i stor stil. Nej, vi har glimrende forskere, sjovt nok, en som Anders Humlum, som er en verdensførende forsker i Princeton, han har lavet et kæmpe studie over det her, og hvad fandt han frem til, det betød? Han fandt frem til, at de virksomheder, som brugte fysiske robotter i forhold til sammenlignelige virksomheder, som ikke brugte, de fik de her tal ud af det. De fik 20% højere omsætning, de fik 8% flere ansatte, og i øvrigt så fik de sjovt nok cirka 1-2% højere løn. Så det er jo lidt svært, altså what's not to like, kan man sige. Altså igen, brug af AI er en gigantisk gevinst for samfundet i det øjeblik, at man ligesom sætter sig ned og får det gjort. Og ikke nok med det, men igen, jeg vil godt lidt tilbage til sundhedssektoren her. Et eksempel her fra The Lancet, som går ind og sikrer, at brystcancer ganske enkelt bliver fundet. Der er jo adskillige eksempler på, at det ikke sker. Det her eksempel her, hvor man så anvender machine learning til at scanne, jamen i eksemplet, der er det cirka 7 ud af 14, som er specialisterne, som er i stand til at finde den cancer, som kvinden har i brystet her. I det øjeblik, at man bruger AI ovenpå, så er det 14 ud af 14, som finder den her brystcancer. Det er jo igen super, super vigtigt. Og for mig at se, så er der ingen tvivl om, at det, der kommer til at ske, det er, at brugen af AI, det bliver simpelthen ikke bare et krav for kunderne, men det bliver også en ret for borgerne. Jeg vil selvfølgelig ikke være i en situation, hvor at jeg går ind til en læge, eksempelvis, og de overser ting. Jeg vil ikke være i en situation, hvor at jeg får en sagsbehandling igennem, som ikke er i orden, fordi der er nogen, der har overset noget. Alt det kan vi gøre ved hjælp af AI, og det skal vi selvfølgelig gøre. Og jeg vil gerne, kan man sige til sidst, sige, når vi snakker om, hvor kan det skabe værdi? Jamen alle steder i samfundet, hvor vi har brug for intelligens, mere intelligens. Alle de steder, hvor vi har brug for mere intelligens, der kan kunstig intelligens skabe værdi. Og det er jo altså rigtig mange steder. Og hvad har vi så gjort? Jamen vi har egentlig sagt, at vi har 1.100 milliarder på finansloven, og der er sådan sat mellem 8 og 10 millioner kroner af til at sikre mere intelligens. Det er ligesom det beløb, vi taler om. Jeg ved godt, der er nogen, der siger, at der er masser af penge. Nej, det er der ikke. Der er ikke penge nok til forskning og uddannelse. Jeg vil sige, lyt til Per. Han sidder lige i kampzonen på det her. Der er ingen tvivl om, der er simpelthen ikke penge nok. Alene på MIT, der satser de 1 milliard dollars nu på at lade AI penetrere hele deres uddannelse, altså bare på MIT. Så det er i hvert fald en ting, jeg meget gerne vil sige, og det andet, det er et regulatorisk praksisproblem. Jeg er glad for Cecilia, som sagde, lad os nu lige, altså det er ikke fordi, vi mangler noget her. Det er ikke fordi, der mangler nogle ekstra klodser. Vi har rigeligt med klodser. Vi skal tage den regulatoriske praksis, og så skal vi faktisk begynde at gøre ting. Der blev nævnt det her med behovet for stopknapper. Jeg vil sige, der hvor jeg står, og særligt når vi snakker sundhedsdata, det er jo skrækkeligt at se det ene projekt efter det andet blev lukket ned på grund af skræk. Jamen basalt set, så har vi ikke brug for flere stopknapper, vi har brug for flere go-knapper. Så vi kan ikke lade populismen vinde på den her. Det må simpelthen ikke ske. Det skal være intelligensen, der sejrer. Det var sådan set det, jeg havde at sige. Tak, Bent Dallager fra KPMG. Jeg nåede slet ikke at introducere dig, du gik på med det samme. Ja. Så det var godt, du lige fik fortalt, hvem du var også. Hvis vi lige ser på, vi har lige et par minutter endnu. Vi har talt meget om det her med mindset, og det havde jeg egentlig håbet, du kom lidt ind på, fordi hvis du bare lægger kunstig intelligens eller maskinlæring ud over en proces, ja, så opnår du ikke det fulde potentiale. Kan du udfolde, ja, det, vi har brugt 45 minutter på at tale om? Ja, det er rigtigt. 20 sekunder. Rigtigt, rigtigt. Meget, meget vigtigt. Meget, meget vigtigt. Når vi snakker processer, den måde, vi arbejder på i Danmark og faktisk i Europa osv., så er alt den praksis, vi har, den går ud fra, at det er mennesket, der driver en proces. Vi arbejder med lean, og ved hjælp af lean, så fjerner vi så menneskelig arbejdskraft. Det er ligesom måden, vi laver procesforbedringer på, og det går sådan stille og roligt. Vi kommer ikke ret langt. Det, der nu sker, det er, at AI er efterhånden blevet så god, når vi kombinerer de her forskellige AI-tools, så det er blevet så godt, at vi kan lade AI køre processen. I det øjeblik, vi lader AI køre processen, og så bruge systemer og mennesker, kan man sige, som værktøjer, så kan vi faktisk forandre processerne radikalt og skabe meget, meget kraftige forbedringer i, ikke bare i dansk industri, men overalt i virkeligheden. Så vi skal lave den her kopernikanske vending. Vi er ikke nødvendigvis centrum for en arbejdsproces, og det er ikke nødvendigvis sådan, at fordi vi har bygget den op over 50 år, det er sådan rigtigt. Vi skal tænke lidt i retning af, at hvis vi kan få AI
til at drive processerne, så vil vi kunne skabe en hidtil uhørt effektivitet til gavn for samfundet. Og det kræver altså en vending af den måde, vi normalt tænker på. Det betyder, at i stedet for at arbejde er dyrt, så arbejder i princippet gratis. Så forestil jer lige, hvordan processerne så vil se ud. Tak, Bent. Og giv Bent en stor hånd for det gode oplæg og et lille indblik i mindsetet. Nu vil jeg prøve at runde op fra dagen. Det er jo svært, der har simpelthen været så mange gode input. Men hvis jeg skal sådan ligesom summe op, hvad er det, vi har talt om, så skal vi fokus på udbyttet. Der blev også talt om, hvad er det AI kan, hvis vi kigger på tværs af processer og arbejdsgange. Der, alt det, vi går og laver i dag, eller størstedelen af de systemiske strukturer, vi har i vores organisationer, i vores samfund, de blev lavet i det forrige århundrede. Og hvis vi skal ind og udnytte teknologiens potentiale, så er vi også nødt til at retænke det systemiske. Så det er jo tilbage til at kigge på, hvad er det for et problem, vi gerne vil løse. Så skal vi også være bedre til at oversætte, hvad teknologi kan i forhold til udbytte, så vi ikke sidder og taler teknologi, mens andre, der skal give os pengene, eller prioritere det, måske ikke helt forstår, hvad vi taler om. Så vi skal huske at tale om værdi og udbytte. Og så skal vi fortsætte det mod, der har gjort os til en global førende digital spiller inden for offentlig digitalisering. Det mod, vi har haft de sidste 10 år, det er vi nødt til at fortsætte for at bevare vores førerposition. Og det betyder også, at der skal nok investeres fortsat og endnu mere, både i forskning og uddannelse, men også i de virksomheder, der skal levere de her løsninger. Og så kunne jeg godt lide, at vi skulle have en pytknap. Det er ikke kun derhjemme, det gør at have en pytknap, men det er også på arbejdspladsen, når vi skal arbejde med de her ting. Vi er i et super tidligt stadie, og vi skal lære rigtig meget, og vi skal fejle rigtig meget. Så vi er nødt til at omdanne de fejl, vi begår til læring, så vi kan træffe nogle bedre beslutninger i den lange, lange rejse, vi har foran os med maskinlæring og kunstig intelligens. Ja, og så til sidst vil jeg lige sige Stine, som sagde, at vi har brug for rammebetingelser. Det skal ikke være jeres udfordring i den enkelte virksomhed, hvordan I skal implementere ny teknologi ud i erhvervslivet eller i vores samfund. Vi skal sikre, at der er nogle rammer, vi kan navigere ind for, så I kan fokusere på det, I er gode til, nemlig innovation og Danmarks fremtidige vækst. Tusind tak, fordi I kom i dag. Jeg håber, I fik en masse ud af det. Mange af talerne sidder her, så hvis I havde nogle spørgsmål, ikke noget at stille, så må I endelig komme med dem. Tak derhjemme virtuelt, fordi I var med os mentalt. Vi kunne mærke det, og det glæder os, at I alle sammen deltog i dag. Tak til talerne. Tak for i dag.